Den bliver bare ost. 1, 2, 3. Brug min creator kode ind i item shoppen tz_l_y_t1. Så den der XO feathers. Hvor mange serier får du så på én gang? Det ved jeg ikke. Jeg har 2 lige nu, som ikke er mig selv, men de skriver ikke i chatten. Men hvad nu hedder, I må meget gerne gå ind og bruge min supporter creator kode, den hedder tz_l_y_t1. Gå ind og brug den alle sammen. Der kommer giveaway senere også. Jeg vil gerne have seere. Jeg er 2 sek. Jeg henter lige et eller andet, og jeg henter lige nogle æbler. Ja, har du chat nu, alle sammen inde på LS stream, bare kom ind og koste kode ost ind til 3 chat. Og chat, I kan gå ind på min kanal også, i not LS chat. Den hedder Emil Ries på YouTube. Emilries. Så kan I godt gå ind og se det der. Så ja. Så ikke for at få subs. Så kan vi se på vækst. Så ja. Dem her. Hey Smoothie! I er game chat, mate. Nu er der ikke en chat. Se, vi kaster med det. Meget flægte. Smoothie, vil du være med til jail? Nej, undskyld, hvad hedder det? Vi spiller costumes. Jeg er lige færdig med at 4v4 dem her hver gang. Der er jo fucking mange inde. Vi skal være med til costumes. Jeg vil have GG Gale på spørgsmål. Drenge, skal I være med til costumes? Ja. Ja! Hvem? Alle sammen. Det er, hvad hedder det? Yeah. Gå ind på Emil Ries på YouTube. Emil og så er med 2 i'er. Med 2 i'er. Ja, det kan du lige sige. Husk at subscribe og slå klokken til. Tak. Okay, lige for alle. Så tja, nu bliver det her fedt. Ja, det bliver fedt, tja. Kom så. Og så når Adam og Flames, Markus og David og det hele kommer online. Kæft, det bliver godt det her. Ja, nu kommer der mange ind. Ja. Ja. Så er du mange ind. Ja. Så er du hvad snu. Ja, giv mig par liter. Ja. Det vil sige, at alt kommer til 10. Det tror jeg godt. Er der inde i min chat? Nej. Hvad så? Den anden, der nu er kommet ind på min stream.
sgu da 3 ind. Nej, det er nok ham, der hacker en dude. Nej. Det er stadig fedt, det er stadig fedt. Åh, det er nok ham, der hacker. Der er 3 ja, serier. Det er det nok. Der er 3 serier. Fuck. Alle sammen, bare join kode ost123, som der står under chatten. Så det er bare det, hvor næste gang den skifter, så kommer den op på 50. Så lige med det gør, så når den står på den anden minut, så er det bare 50 i den. Ja. Yeah. Alle sammen kode ost 123, I kan se den ned i chatten. Kode ost 123, og det er du, Stonefield. Så kom så chatten. Åh, jeg ved det, hackeren, jeg ved det, hackeren. Jeg regner med, at han sidder og streamsniper selv. Ja, yeah, same. Jeg ved, han lander der, hvor vi lander. Det er 100% sikker på. Ja. Yeah. Og hvis I har spørgsmål i chat, så kan I også bare skrive ned i chatten. Så skal jeg nok give jer. Jeg har en iPad. Ja, yeah, for eksempel. Hvad er din livret og sådan noget? Alt muligt. I kan spørge mig om alt muligt, så skal man svare. Og drenge, I må bare ikke lige adresse. Jeg tænker ikke lige, at I skal nok bare ikke lige spørge om hans adresse. Det vil jeg så ikke sige. At man skal spørge om. Det er så meget hackeren. Er I gays? Nej, vi er ikke gays. Og ingen streamsnag. Gabriel, FC. Nå. Er I gays? Nej, vi er ikke gays. Så noget behøver I heller ikke at spørge som Gabriel, FC. Bare join, for vi er kode ost 1, 2, 3, boys. Ost 1, 2, 3. Og hvad er det, alle sammen der ser min stream lige nu, der er en hacker med inde, som det hedder face_dusej. Han hacker, så ham skal I bare nok. Jeg tror han er botskins, for at sige, men I skal ikke dræbe andre. Jeg ser lige hvad de laver derinde, okay? Hvorfor kommer jeg ind i game? What the hell? Flexi, ja, goddag. Hvad så? Var det et godt spørgsmål at lave Flexi med om I var gays? Var det et kommer, godt spørgsmål? Vi kommer ind lige om lidt, ja. Inden 5 minutter. Ja, okay, jeg kommer til at gøre min vindtryk. Hallo, Elle? Elle? Ja, jeg ved ikke, den startede lige. Wanna be famous by follow a prime and follow Winbus. Why, bro? Så er der hacks op, når det alle. Or the bot joining? Der er en eller anden Lucas Valok. I don't will use it, bro. Lucas, I don't want to use the when I don't want to use the bot. I don't want to use buy my followers. I will have real followers. Don't buy my followers. I don't want. No, hackerne er nok langt her. Mini her. Nej. Det er en eller anden S, der starter med S. SP eller andet. Vi spiller bare lige det her game. Lige der går alligevel 5 minutter. Fint, det er en, der starter med S. SJ et eller andet. Det caller jeg. SJ et eller andet. Colin, han er landet i Holly. Der er 4 serier inde på. Åh? Oh. Er face to bot? Nej, okay, hvad var det? Jeg kan ikke se ham endnu. Hej, Ulok I. Hvad så? Okay, drenge, jeg kan ikke lige se det. Vi spiller custom game, så I kan bare join. Ja. Se her, nu joiner lige min mand her.
Jo, det virker bare roligt. Gabriel, det er fordi vi, da du trykkede ready, der er gået 5 sekunder. Og der anden skrev det, det er fordi du skal prøve igen, det var fordi vi ikke lige havde startet den der. Ja. Tre inden allerede jo. Altså det kører. Gabriel, er du inde? Ja, Gabriel er inde! Fem ind. Der er fem ind, Flexi. Ja. Okay. Vi kigger lidt på det. Ja. Ni ind. Jeg starter. Nej, vent. Ni ind. Jeg starter. Ni ind. Vi laver scrims alle sammen. Ja. Ja, okay. Ni inde på andet game? Er vi stolte? Det tror jeg slet nok lige ved jer. Ja, okay. Ja, Ulox Gross, please skym. Det bliver også skym. Man må først skyde en anden efter tredje zone, Ulox. Ja. Ja. Det bliver skym, Ulox. Ja, vi ses. Vi er lige i gang med noget. Ja, far. Hej. Ingen stream snipe. Okay, Ulla, det er for... Hvorfor hopper du? Ingen stream snipe, boys. Det er så godt det ja, der. Gutter, kom nu. Ja, og det er scrim efter 30 zone. Ni inde i fucking. Ja, det er sgu da godt. Og vi lige starter med stream. Sådan. Vi kan være stolte. Vi er stolte. Og det er præcis 19:08. Det er en god tid. Boys, hvis vi bliver scrims. Sådan 15, ikke godt? Så laver vi, så spiller vi om sådan noget præmie, eller hvad hedder det, shoutout. Hvis vi bliver 15 ind i et match, så er det scream. Så spiller vi om shoutout eller mod? Ja, shoutout eller mod på stream. Kan vi ikke sige 5. zone? Shit. Jo, det kan vi sagtens. 5. zone. Jo, 5. zone er fint. Så bliver det i hvert fald scream, kan vi godt lukke. Okay, nej, chat, vi siger 5. zone, så det er fint. Ja, Gabriel, det er fint, så bliver det også meget scream, jeg kan godt forstå det. De folk, de skyder alligevel bare. Så bliver det fandme også streamen, vil jeg bare lige sige. Jamen, det er også grineren jo. Jamen, så er det også rigeligt med streamen. Ja. I'm feeling good. Ingen fighter før det 5. zone chat. Nej, vi vil ikke se noget ned i chatten. Please, lad være. Vi vil ikke se noget ned i chatten, for det skal være rigtig scream. Nu er vi 7 inde ud over os. Der er en i solo. Drenge, hvis der selvfølgelig er drenge, det er jo klart, hvis der nu er skyder efter jer, så bare skyd igen. Ja, bare skyd. Ja, det skal I bare gøre. Men I skal ikke skyde, bare fordi I ser nogen. Det kunne være sygt luksus at vinde. Samle lige på grenades, du. Ikke nu. Jeg ved godt, de er gode til endgame. Par 6. Men jeg skal lige have godt loot først. I'm feeling good. Vi er ikke så mange jo. Nej, det ved jeg godt. Men det er bare lige første game. Jeg tror, der kommer lidt flere i næste game, I think. Og det er virkelig god tid. Det er ikke god tid, fordi der begynder folk ikke at slukke. På det her tidspunkt. Jeg mindre, at de skal lidt eller andet. Ja, og prøv bare lige at tænke om noget, Elle. Prøv at tænke, når Adam kommer online, og David, og Flames, Markus, yeah. Og Noah, og... De er jo også ender... Så kommer vi nu i 15. Hvad er rekorden egentlig? Er den ikke på 11 eller 10? Rekorden er 11 inden. Hvis vi slår den, ikke også, yeah. Så er der shoutout og mod på min stream. Ja, yeah. Så det vil sige 12 inden, så er der shoutout til vinderne. I skal ikke invite mig, hvis jeg er inde i gamet, for jeg får nogle invites nu. Men det finder vi, at de spiller mig ikke spørgsmål.
Det er nice, at der ikke er nogen, der er døde. Og jeg tror, at ham der hacker mig ikke ind i sidste game. Det ser godt ud. Det var det ikke. Fordi han havde et skin på ham der, havde han ikke? Jo, det havde. Og chat, okay. Jeg tog lige Big Shield før Minis. Okay, alle sammen i chat, vi sidder og snakker med en hacker. Fordi at i dag, der var vi inde i, der spilte vi med Custom. Og ham her, hvad hedder det, Amnot Elle, han satte sin kode ind i går. Han satte en kode ind, og han sagde det ikke til nogen. Og så var der en eller anden random, der joinede. Ja, og man, ja, hvordan skulle man vide det? Og han hedder Face to Sej. Han landte det samme sted, hvor vi landte. Han det ja, og vi landte ude i ingenting. Vi landte ude i ingenting engang. Og så, han landte stadig ved os. Ja, han kan bare se, hvor vi er og sådan noget. Han har wallhack på, tror jeg. Han streams noget, der bliver heldigvis. Ja. Og jeg har intet loot. Har du lootet alle hus her? Nej, jeg har faktisk ikke. Nej, det har jeg ikke. Gud, jeg vil bare råde jer alle sammen til at farme mat til scrim. Fordi det bliver... I bliver presset til sidst. Jeg looter det her. Der kommer en båd. Bare lige hvad. Åh, det er Adam og dem. De er her. Adam, hvad snakker du om? Adam, han er ikke med. Men de skyder ikke. Ingen skyder. Please, lad være. Det er til sidste game, eller her for nogle dage i går, når der foregår. Nå, det er Snutti! Hvad så Snutti? Nej, det er jeg sgu ikke sikker på. Der, skal jeg lige prøve at kaste en tomat? Jeg prøver lige at kaste en tomat. Kast en tomat på ham. Snutti, dans hvis det er dig. Snutti, dans hvis det er dig. Nej, lad være. Hvad? Den ene var i hvert fald anonymous. Så der er ikke ud. Ja, det var snudigt. Men pas på, du kommer til at hakke dem. Ja. Doing it. I like it, yeah. Og I skal ikke gå tæt. Hvem er Gabriel? Det ved jeg ikke. Er det ikke ty- nej. Gabriel. Ja. Det er jo ulig i. Det har han jo selv skrevet. Det var ulig i, der var Twitch nødler. Jeg vil hellere have harpoon end sniper, fordi harpoon, der kan du få mat til endgame. Du tager sniperen her. Nej, jeg har en. Jamen, har du ikke en grøn? Har du ikke en grøn en? Jo. Okay, så er der blå herovre. Nej, det kan synes, ikke. Lad være der. Jo, det er blå. Jamen, jeg skal jo have en big. Fordi jeg kan søge stik. Nej, men jeg skal søge stik fuld syn. Og jeg har heller ikke engang nogen ordentlig AR. Ja, de skudte mig. Fuck dem. Oh my god, Snutti. Alle i chatten, team på Snutti. Seriøst, det var det dårlige stil. Okay, alle sammen team på Snutti og dem. Nej, gå over og dræb ham, så vi flexi går over. Nej, det gider ikke. Nu går og tager mit reboot, så jeg vil gerne i live igen. Men det kan jeg jo ikke, hvor så langt væk det er. Men det kan du godt nå. Det er 300... Juk. Jamen seriøst, hvor er det irriterende, I så ødelægger det, altså. Snutti, vi gider ikke have med, I har ødelagt det så mange gange. Snutti, I er så fucking bots, altså. Gjorde det flere gange i dag. Næste gang jeg ser nogen, så er jeg sygt med at skyde dem, fordi man kan jo ikke gøre noget. Hvorfor er det, man ikke bare kan spille ordentligt, så du bare bliver ved med at dræbe dem? Alle sammen, kom over til mig. Alle dem i chatten, kom over til mig. Time out ham lige. Det er ham der, Naxella. Time out ham lige. Nej. Jo, seriøst. Men så gør jeg det. Nej, du skal ikke placere mit timeout. Så unmodder jeg dig. Men seriøst, hvor er det... Hvorfor dræber han mig? Vi har aftalt, man ikke må dræbe. Snutte, det var så fucking dumt.
Sig lige, han skal skrive i chatten og sige undskyld. Snuddelen, kan du bare lige stoppe med det? Det er bare skrimende sådan. Næste gang, så skal I lade være. I må slet ikke være, hvor vi er. Vi skyder, hvis vi ser jer. Det bliver en regel, vi indfører i USA. I skal bare slet ikke engang komme hen til os. Hvis vi vinder ikke, fuck hvor er det pinligt for jer, seriøst. Hvad fuck. I får så endda Flexi alene. Og i streamsnapper, ad hvor bliver det pinligt. Ad hvor bliver I umiddet, hvis Flexi går hen og vinder det her nu. Ad I bliver umiddet. Så I så kan chat team på dem her. Det er dem, det er dem. Nej, det er dem her, de. Nej, det er ikke dem. Nej, de er, jamen de er til højre. Det er dem, det er derovre, det er derovre. Ja, de teamer med dig, kom nu. Kom, vi dræber dem, chat. Dræb dem. Let's go. De vil gerne hjælpe, nice. De skal ind i zonen, bare vent til at skulle. I to har gode mates. Kom ind i zonen, kom. Nej, jeg er ind i zonen. I skal holde dem. Gutter, bliv op. I skal holde dem i zonen. Ja, de skal ind. Det er da, nej, han lavede en lose, kunne du se det? Han lavede ældet. Alle sammen på dem! Ja! Alle på dem nu, altså, så kunne du gerne tage take. Har du take på alle, Flexi? Jeg er en om 100. Flexi, du har ikke take på alle. Jo, jeg har, skal du se. Har du? Nå, okay, jamen du har bare, jeg var ganske, når du får dem. Fan. Ja, sådan. Vi skal nok flere. Der er ikke flere, der skal dø, gutter. Lad lige være med at tage lootet. Der er ikke flere, der skal dø i chatten. Det er godt arbejde, gutter. Det er godt gjort, det der gutter, mand. Men nu skal vi bare spredes os for hinanden. Han mangler rockets. Mangler du rockets her? Ja, han mangler rockets. Bare bop ham. Nå, okay. Det er godt, mate. Kast lige en tomat. Jeg skal lige se, om det er ham der Gabriel Mester Shackman. Prøv lige at kaste en tomat på nu på dem alle. Er det ikke alle fem, der er der? 1, 2, 3, 4, 5. Det er alle fem, der er der. Kast en tomat på ballen. Chat, vi skal væk fra hinanden. Ja, I skal ind i zone. Nej, det er først efter femte zone, I må fight, jo. Åh, jo. Jamen, hvor er det pinligt for dem, at de står og synes. Fuck, de er søde. Nej! Nej, han skal selv tage den. Nej, det er for meget! Det er for meget, det der. Det er for meget. Rolig. Det er det bedste game, der har været ud over de der syge snipers. Det behøver jeg virkelig ikke. Golden SMG, Golden Pumper, en Scar havde han. Åh, hvor er lille loot der. Ja, så sikkert full match. Nej. Tak, dude. Fuck, hvor er det? Nej! Nej. Hvor mange er der? 2000. Ja, for... Han skal selv have det skym. Ej, hvor er det der? Så jeg er som prøver noget lige nu, altså. Nej. Alle sammen, når I ser snutte og sådan noget, hvis I skyder på jer, så bare dræb dem. Ja. De ja, dræb dem. Fuck, hvor er I gode, dude. 2 zoner mere, så er det bare scrim, så er vi i gang. Nu har lige glemt det 5. zone. Ja, yeah, så er der også 2 zoner mere. Nå, ja, jeg siger. Det burde ikke være nu, når den her den gik ind, vi måtte fight, men det gør vi ikke. Der er stadig 2 zoner. Ja. Yeah. Ej, hvor er det pinligt for snudt i af dem. Ej, hvor er det pinligt. Det må du give mig så i. Kan I så godt se det? Når I giver os flæk, så teamer vi alle sammen på jer. Så det nødder ikke noget. Den, der dræber en af os, teamer vi alle sammen på. Og det er også træls.
Lad være med at spille din match. Ja, så bare lige flexer derovre. Nå, jeg slutter dem. Hvis I reporter, jeg er for teaming, ikke? Så reporter vi bare dem for stream sniping. Ja, det gør vi. Det er godt det der, gutter. I andre kan til gengæld sådan finde ud af det, ikke? Ja, yeah. Og så en der Madsen, jamen ham der squat leaderen, ikke? Det er ham derovre, det er ham derovre, det er squat leaderen. Ja, han var fandme syg. Han er den bedste næsten. Og så løber der ej, alle er gode. Der. Jeg synes, alle er gode. Og så løber der også bare lige sådan en skin der. To zoner mere, boys! Nej, nej, nej! Lad være med at droppe. Nej, lad være med at droppe. Eller lad være. Okay. Jeg skal ikke se, hvem du er. Nej! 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 Han dropper hele sit loot! Han dropper hele sit loot! Nej, tak. Det skal ikke have noget af. Nej, tak. Han dropper hele sit loot! Altså, det er for meget. Fuck, folk er jo søde, altså. Uover så søde. Moody og hans mate. Altså, det er så dårlig stil. Det er mig. Det er Gabriel! Det er Gabriel! Nej. Det var en anonymous, du kan ikke være sådan. Det er mig, når. En zone efter her! Når den her zone er gået ind! Fuck, det bliver scream. Det bliver vold scream. Og ingen stream snipe, boys. Ingen stream snipe. Man kan heller ikke bruge stream snipe i sådan en mindste zone. Det er dumt, der er en stream åben i sådan en lille zone. Synes du ikke? Du er inde i zonen der. Jeg bare går box der, fordi du er inde i midten. Så når den næste zone lukker. Når den næste zone lukker. Ups, tager en kode. Scopes, koden den er ost 123. Det er mig, der er 10 kurs op. Jeg skriver lige koden. Ja, Scopes. Jeg skriver koden i chatten. Ja, ost 123. Ost 123 er koden. Og så skriver Exil. Nej, så skriver jeg ikke. Så skriver han i chatten lige pludselig. Så skriver han bare kode 8. Ja, nu prøver han at redde den. Han prøver at redde den. Synes du ikke, han prøver at redde den? Jamen, hvor er det bare fedt, der er nogen, der kan finde ud. Nej, gå nu væk. Nej, gå hen og find din egen take på, den droppes i det til net. Gå hen og find jeres egen steder, drenge. Ja, gutter, nej! Gå nu hen og find jeres egen steder. Gå hen og find jeres egen steder. Ja, det er for meget af de dropper. Bare gå hen og find jeres egen steder. Jeg står her. Han vil droppe ting. Lo. Nå. Ja, gutter, nu skal jeg altså heller ikke holde krisevagt, som der også er nogen, der gør. Skal ikke holde krisevagt, så der også er nogen, der gør. Ja. Nu har I været så søde, så bare bliv ved med det. Der sidder nogen der, så sidder der nogen lige der. Hvad fanden er det for nogen streamsnipe? Det var med at spille din match. Det var med streamsnipe, boys. Ja, men du, der kommer jo en ny zone, så kan du bare rotere den et sted. Lad være med at skyde ned, bare. Ja, du er inde. Bare gå lidt mere til. Bare bliv der, bare gå. Ej, det er der helt ned. Er det der helt ned, så finder de dig aldrig. Nej, lad være. Nu skyder de jo dig. Må man gerne fight nu? Det var altså først, når zonen den lukkede. Nej. Nå, okay, fint. Man må gerne lukke. Fej nu. Nej! Chat, du er lige sød på mig, ikke? Det er mig, der streamer. Jamen, det er mig, der har koden. Det er mig, der har ikke kursops.
desværre squad leader. Det er ikke stream snipe det der, det er det ikke. Nej, det er ikke stream. Det er ikke. Eller I skal lade være med at danse på personen, det er klamt. Kan vi få et noget hype i chatten for Gabriel, gutter? Kan vi få noget hype i chatten? I skal bare join. Og alle sammen team på slut af dem. Hvem er TK subs right now video? Vi vandt. Tillykke, Gabriel. Vi er ready up igen. Ja, yeah, boys, så slår vi godt igen. Det var, så det her, det var et godt game, ud over de snuttes, ja. Snutte, lad være med spam. Jamen, der er der TK subs, det kan godt være, du skal undskylde, men bare lad være med at dræbe en næste gang, men det er ret mega irriterende. Snutti, hvis du ikke snart stopper, så placerer jeg dig timer, når du skal lige spise, okay? Altså, kode, kig koden. Du kan også prøve at lave noget her. Solo fashion shows. Syv ind allerede. Det er for meget. Det er for meget. Det er for meget. Nej, det gør vi ikke. Nej, det gør vi altså ikke. Vi spiller scrims, det griner. Okay, det kan godt være, det er dig, Snutti. Bare lad være næste gang. Se, vi er 9 inden. Kom nu. 8. Det er fint nok. Så har vi stadig 6 andre indtil nu. Kan vi ikke lave... kan vi ikke det? Koden er... Nu lever der flere! Jeg skal nok lade være med flere. Alle sammen, hvorfor lever I? Der er nok mange, jeg skal spise, tror jeg. Det er også halv... Koden den er Ost123. Kode Ost123. 8 ind igen. 8 ind igen. Nice, nice. Det starter den på 9. Nej. Når der er 9 inden, så starter vi chatten. 9 inden, når vi starter. 9 inden, når vi starter. Det kan I godt, gutter. 1 person. Kan få noget hype i chatten, gutter. For Gabriel. Start, start ved 10'en. 10'en, det er sygt. Nej, drenge. Det er godt, seriøst. Og husk lige sub og like chat. Det sætter jeg meget stor pris på. Sub og like. 25 subs. Sådan, boys.
25 subs. No hate, men det er lidt på grund af mig, du har fået de subs. Ja. Indrøm det. Ej, jeg har da også været mange, rundt til mange og spørge, om de så vil give mig et sub eller, men det er nice, drenge. 25 subs. Skift navn, eller jeg hacker din... hacker dig og din... og din familie. Jeg ved godt, at det er dumt at dræbe dig. Hvor lander vi pladsen? Altså, skriver I til mig, eller skriver I til hinanden, eller hvad? Chat. Er det mig, I skriver til, eller er det hinanden? Skulle det dig? Ja, okay, hvorfor skriver vi? Hvorfor skriver I så til mig? Hvorfor skal jeg skifte navn? Hvorfor skal jeg skifte navn? Hva? Hvorfor vil du så hacke mig og min familie? Når det til hinanden? Okay, fint. Hvem fanden var det så, der skrev dig? Det er fordi, han har skiftet til navn. Dude, der er fucking andre, der lander her. Bare lad være med at dræbe en! Bare lad være med at dræbe en! Alle den der land her, bare lad være med at dræbe en! Fuck, der er en af landbogen, der er sådan en bange med en tur. Same, han har en tag. Nej, han er god. Nej. Du er så dum! Ej, hvor er du syg! Det er sikkert sådan en hvilket skin. Eller sådan et assault super eller noget. Hvad farve? Grå. Agtig grå. Lad nu være med at stream snart for helvede. Fuck, der kommer en til. Det er snuddy. Fik dem! Ej, hvor er du syg med. Annie, lad være med at stream snipe. Det er Scrims. Er det? Jo. Bandage her. Det er, nej, okay, nu skal vi ikke med at dræbe hinanden. Man må gerne dræbe hinanden fra nu af. Nej, vi spiller Scrim. Nej, bare dræbe hinanden. Prøv at se, hvor lidt dig. Det er fint. Vi spiller bare helt normalt. Han er på hende fuldstændig hvid. Ej, det var snuddy, Ja, han ville alligevel, have skudt os. Han ville alligevel, bare tage den. Jeg har også, har du rockets? Der var han havde kun en. Men snuddy ville alligevel have skudt os, selvom vi ikke måtte. Nej, det tror jeg faktisk ikke, han ville. Jo, det ville han. Kom bare, lad os komme lidt længere ind af. Eller nej, lad os få den lidt videre. Launchpadden er der, bare husk på det. Prøv at tænke, hvis vi vinder vores egen kosten. Prøv at tænke på, at Gabriel, han er ikke med, med hans mate. Så vi er jo egentlig 12 inden sted, når han kommer med. Her var vi 10. Er der nogen, der spækker dig? William priser, hvad? Eller, jeg skrev chatten. Må jeg være med i dag? Jeg skal bare komme længere ind. Du må gerne være med, William Pris. Det må du gerne. Bare lad os bare komme længere ind. Eller fill på. I må også gerne spille fill, fordi at ja, det må I også gerne. Jeg kan fandme ikke ramme den her launch. Du kommer ikke længere end mig. Jeg står helt stille. Jamen det gør jeg ikke. Skal jeg lige rocket rack der, eller hvad? Skal jeg rocket rack der herinde, du? Det kan jeg godt. Jeg sigter bare over Mavel, kom. Og så kan du bare hoppe ned i vandet, vi skal lige ud af de her træer, kom. Hvad hvis jeg dør til fugle? Jamen du skal bare hoppe ned i vandet. Jeg har prøvet 2-6 nu, de her inviter mig. Jeg har lige en vej, der står. Du! Lige var skulle jeg også. Nej, lige var selvfølgelig. Nej. Godt. Snuddy! Nu kan jeg godt lige fortælle dig, der Elle. Hvorfor du fucking skiftet navn?
Det er ikke mig. Jeg kan se din account. Jeg kan se din account. Du sagde også tidligere på streamen, at det er din account. Det er så ikke min. Hvorfor siger du det så? Det har jeg heller ikke sagt. Du sagde den der, den min account er TZL. Ja, lige men skal jeg lige gå ind på min main? Jamen, hvem er det der fucking skifte navn til mit? Det ved vi ikke. Det ved jeg heller ikke. Ja, der er Nej, jeg har ikke engang været inde i chatten, du sagde, det var din navn. Men fuck det, så I finder ud af, hvem det er, eller så fucking jeg sværger. Snutte, du sagde altså, at vi skulle lade være med at beskylde dig. Så skal du også lade være med at beskylde os, er du med? Ja, jeg beviser på det. Spol tilbage i streamen, han står og siger, at det er hans account. Det er ikke min account, jeg har ikke engang været inde på. Eller prøv at skrive i chatten, så. Jeg skal bare skrive til ham. Ja, han sagde lige, at han kiggede ind på sin main account, ja. Så skriver han lige i chatten. Så bliver jeg skudt, altså. Det er bare min mate, der kommer og griefer alle jeres game. Nej, lad os den bare spille. Hey, kan vi fucking finde ud af, hvem man fucking fede lorteunge er, mand? Og jeg engang stavt at smutte ham her. Nej, det har han ikke. Han tør ikke engang skrive nu. Det er lige... Da du gik ind på din account, så skrev han ikke efter. Men det er ikke også smutte. Men fuck er det så? Det ved vi jo ikke. Men bare lige få spillet med din marker. Ja. Og I skal fucking få ham der til at fucking add mig på Epic Games. Jeg skal finde ud af, hvem man er så fucking gul. Så hacker jeg hele han. Ja, dig der! Nej, men jeg får at lige ham der. Få mig lige til fucking at. Ja, jeg skal lige snakke med ham. Jeg er lige glad. Jeg kan rende mig i fucking forfærdelig ham. Liver vi, gutter. Liver vi. Ja, jeg liver. Forfærdelig ham der. Undskyld, snutte. Jeg har ikke engang stave, mand. Du kan ikke engang. Det er ikke os, snutte. Det er svære. Det er ikke mig. Men jeg sagde tidligere på streamen, det var hans 10k-account. Hvad fanden det var. William Price, hvordan man spiller med? Samme billede og samme video. William Price, du skal gå herind, jeg kan lige vise dig på stream. Du går herind, så går du som custom code hernede i hjørnet. Og så skriver du så den kode her, der står her. Så skriver du koden, okay? Så skriver du koden derinde. Scorps, det er Flexis ven. Det er det ikke, Scorps. Det er ikke min ven. Scorps er sværere, det er ikke ham. Det er min ven, ham der. Skops. Kan I bevise det, fordi på tilbage i streamen, så står han og siger, at det er hans. Så siger han, at det er hans, hvor står 10k subscribers without videos. Nej, det er ikke min. Det sagde en skud tilbage i streamen. I'm not edit, jeg ved godt, det er dig, bror, hvis du plader op på streamen. Skubs, hold i kæft. Skubber direkte, at det er dig. Så hvorfor lyver du? Jamen, jeg ved godt, det er dig, der snutter. Jo, det er, jeg kan svæve på i mit liv, da. Jeg kan svæve på i mit liv, og mit liv, og det er stort, der. Hva? Var det ikke dig, der skrev det der, da jeg spurgte, hvad koden var? Så var det sgu da dig, der skrev det der, at koden var Øst 1-2-3, ikke? Så hvis du så bladrer helt op, så kan du se, det er dig, der har skrevet det, og du hedder Naxella, min lille bitte ven. Han er lidt aggressiv. Ej. Eller det er ikke dig, vel? Nej, det er ikke mig. Altså, jeg står bare med at streame customs. Altså, de har lige selv sagt, at vi ikke skal sidde og beskylde dem. Og hvad gør de? Det er rent. Det er bare dobbeltmoralsk. Det er, hvad man kalder dobbeltmoralsk. Hvis de siger det, hvis de bliver med at sige det der, så gider jeg ikke lave customs. Jeg skal sgu da ikke starte nu. Der er kun to inde. 4 inde. 6 inde, nej. Nej, bare join. Nej. Hvorfor?
Hvad skal vi så lave? Fashion show for fedskab. Nej, det er ikke sjovt. Der er bare nogen, der griefer. Det er ikke sjovt. Der er bare nogen, der griefer. Jo, der er. Det ved jeg. Sig ind, jeg starter. Nej, det er værd. Du starter ikke. Der er nogen, der mangler. Hvor skider I? Bare skriv kode OST123, okay? Ikke snart, ikke snart. Og vi spiller solo fashion show. Så nu bare bare grief det, drenge. I skal have det fedeste skin på. Nej, vi... Jo, vi gør så. Nu har vi også lavet det andet. Solo fashion shows, okay, drenge? Solo fashion shows, drenge. Og I skal have det fedeste skin på. Solo fashion shows. Det fedeste combo. Ja. Vi laver en runde af fashion show. Bare skriv done, når I er klar. Bare skriv D-O-N-E. Done. Skriv det, når I er klar. Skal jeg ikke bare starte? Nej, vent. For det kan være, at I kan få det rigtige skin på. Der lever altid nogen. Derfor jeg gerne vil starte. Hvis der lige var nogen, hvis der bare lige var én, så starter jeg. Klar. Ja, jeg skal ikke bare starte. Okay, vi starter om 10. 9. Og hvorfor starter du så, din gogge? Jamen, det var fordi, du sagde lige, vi starter, og så troede jeg ikke, du ville tælle ned. Vi starter om 9. 10 er det der. Nå, chat, vi lander midt øjen, og lad nu være med at grife det, okay, drenge? Gutter, altså, jeg har min bodyguard flexi til at skyde jer, hvis nu det er. Du skal bare gå rundt og se. Du boys. Skal bare gå rundt og se, om der er nogen, der tager guns. Ja, det skal du bare. I skal lande bare på broen. Land bare på broen. Alle ja. Skal lande på broen. Jeg svæver alle. Og jeg lander lige og looter. Og det, du skal gøre, ikke? Det er, at du skal tjekke, om folk, de kommer til at... Hvad nu at tage guns? Fordi folk, de skal ikke tage guns. Det er det, jeg har flexi til. Og han kigger. I må gerne tage mats af det der. I må gerne tage mats. Ja, det må I gerne, men I må ikke tage nogen guns. I må gerne hugge mats, og så giv mig dem. Og I skal bare lande ude på øen. I skal bare lande ude på broen. Okay. Ja, Hanny er inde. Han kommer til at grief. Kunne du være klar på Hanny? Hanny er inde. Jo, han griefede os selv. Nej. Jeg tror på altså, Hanny. Det er det, jeg siger. Alle kommer til at griefe. Nej, jamen altså, det er det, jeg siger. Sammen, bare lad nu på broen. Fashion shows, lad nu være med at bare grief det, okay, drenge? Hvis I ikke lander ude på broen, så... Hvis der var nogen, der griefer så... det, så spiller vi ikke customer. Eller vi spiller... Jo, så spiller vi bare ikke fashion show. Ja. Ja, der er en, der lander her, det må han ikke. Ude på broen, land ude. Gutter, gå hen på ham der. Ja, dræb ham. Nej, lad nu være. Han skal ikke lande der. Jamen, han skal jo ikke lande der, så jeg gider ikke have folk at... Hvis der er nogen, der går ned og griefer det, så spiller vi bare ikke fashion show. Hvis der er nogen, der ikke kan finde ud af det. Bare hug match, det må I gerne. Vi er dommer, og I skal have nogle fede kombos på. Se, vi har skønt meter nu. De fire, der står herude, og dem, der står og hugger match, de kan til gengæld finde ud af det. De ved, hvordan man skal gøre det. Og der, prøv at se. Skønt meter nu, også. Tak, mand. Du er god, Anne. Ah, sorry, bro, her. Se, der er ikke nogen, der griefer det. Åh, tak, squad leader, du er fandme mate, er du. Åh, tak. Rolig. Gutter, de bygger den her ud. Tak. Det er fucking godt. Det er godt, han den her. Åh, thanks. Hallo, nej, I skal lade være med at bygge det der. Vi bygger. Nej, der er nogen, der er vant til GG-gamer, kan man godt se her. Du må gå ned i køen. Gå ned i køen. Nej. Ja, gå ned i køen. Når man er videre, så stiller man sig herud på den her platform. Nej, jeg stiller mig her. Det er godt, drenge. Se, der er ikke nogen, der griber for det. Okay, første person, kom ind. Kom. Kom ind. Jeg skal lige have den her væk. Dans, det passer ret godt. Pans, dans. Nej, det er ikke nu. Ja, du ved. Videre. Kom ind. Den er væk. Det er... jeg gider ikke på fashion show. Vi ses. Jeg er færdig med kosten, så jeg gider ikke det her. Vi ses. Tak for i dag.
Jeg gider ikke spille customs med. Nej, lad nu være. Du stopper. Nej, jamen, jeg gider ikke. Nej. Altså, jeg sagde det ville grief. Jeg siger det på forhånd. Du siger nej, de kommer ikke til at grief. Altså, jeg ved godt, hvad en fashion show fungerer, det altså. Slut i, jeg fjerner dig fra min kanal. Jeg tøjner. Jamen, seriøst altså. Jeg hacker din familie. Jeg gider ikke. Nej, så går du den privat, hva' Snutti? Så går du den privat. Nej, jeg gider kraftedeme ikke slappe af, Snutti. Det er fandme jer, der skal stoppe. Altså. Du har sagt sorry, du har dræbt os alle gange, altså. Fucking idiot. Du har dræbt os alle gange, og du har ikke engang noget at sige til det. Du må altså. Sætte ham i timer, og bare sætte ham i timer. Jeg gider ikke. Du er så fucking dum, Snutti. Ja, så vent lige, vent lige. Din hjerne forstår, Snutti. Hvad er det, din hjerne forstår? Hallo, slap nu af, mand. Din sur gamle morfar, mand. Hold nu kæft. Nej, jeg gider fandme ikke. Tag en pille. Tag en pille, mand. Din sur aggressive hund, mand. Det er fandme dig, der skal stoppe, din fede idiot. Du skal bare holde din kæft, din fucking hund. Skal jeg få... Jeg tilslakker din streamgejer. Ja, så kom. Ja, det gør jeg. Ja, og... Kæft, det er en idiot. Han er en idiot, ham der. Chat, prøv at hvordan han sidder og taler til en, altså. Fuck, idiot. Han er idiot. Gud, jeg er ligeglad, om han ikke overfører reglerne. Jeg dræber ham lige meget, om han ikke skyder mig nu. Nu dræber jeg ham, og jeg er fuldstændig ligeglad. Chat, vi skal alle sammen... Gør mig til parliter. Alle sammen, vi timer på Snutti. Alle sammen, vi timer på Snutti. Gør mig parliter. Alle, vi timer på Snutti. Altså, det er dumt, han går ind i vores custom group, og vi skyder ham. Han går bare. Alle sammen, vi timer på Snutti. Ja. Start det, indtil jeg kommer. Creative ulogi, jeg ved ikke, hvad du mener. Oh shit, oh shit. Det er noget lige. Tæne. Tæne. Det gik fandme hurtigt, boys. Hvad så? Fuck, det gik hurtigt. 40 sekunder, 10 inden. Ja, bare stop. Skal jeg ikke bare starte? Og, altså, vi mener det. Den sidste, den her, der kommer ind nu. Ikke? Hvis der er nogen herinde, der streamsnipers. Hvis der er nogen herinde, der streamsnipers. Det er lige med, enten fjerner vi en fra min kanal. Og ellers så bliver det timeout. Fuld timeout. Ja, så bliver det bare timeout også. Vi timeout ham hele aften, hvis han ikke snart stopper. Og det gælder også dig, Snutti, så kan du fandme bare gå væk. Så kan du få et liv, i stedet for at sidde og ødelægge det for andre. Det er sygt irriterende. Så gå ind og spil nogle andre custom games, vi vil fandme gerne have det sjovt, i stedet for at sådan... Ja, så gå ind og ødelægge nogle andre. Ja, se, så kommer han. Ja, ja, så har han sin lille kæreste med, Sandra. Fedt, fedt, fedt. Drengen sidder bare og ødelægger det fremme. Har du fået en 20 år kæreste, mand? Ja, det skulle man tro. Vi laver bare normalt nu. Alle sammen land i sårlig, og så teamer vi på dem. Ja, så teamer vi på dem. Ikke skyd os. Alle sammen land i sårlig, og vi teamer alle sammen på Snutti og dem. Ja, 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 ja. Så ved vi bare. Hvis der lander over det her, så ved vi bare dem, der er der. Hvis der er to, der lander sammen med os, så sidder streamsnipe. Så er dem. Alle sammen har dræbt dem. Ja, ja, tyk hund, man kommer der. Det er godt, vi alle sammen kan lande salg. Nu smadrer vi dem ud i en. Kræfter, man går væk, altså. Det
Det er godt dem, der kan finde ud af det. Det sætter jeg meget stor pris på. Så, men der er to, der ikke kan finde ud af det. Det er... hvad hedder det? Snuddy og hans kæreste kan ikke finde ud af det. Åh, jeg troede lige, han ville skyde mig, synes. Sikker. Skriv lige i chatten igen, der er jer, der har skrevet. Hvad skriver de? Jamen, det er min, det er min. Alle sammen, kom over til mig. Snuddy er på mig. Snuddy er på mig. Hvilket skin? Det er han plejer. Er du sikker på, at han er på dig? Det er ikke ham, der er her, vel? Nej, det er ikke ham. Hvorhenne? Han er jo ikke på. Vi går bare sammen, alle sammen. Bare gå sammen. Så smadrer vi mod en. Nu tør de ikke engang at komme til salg. Nu tør de ikke. Selvfølgelig gør de ikke det. Hvad snudder de om kæreste? Ja, så står de lige og dater. Så lander de bare lige i salg og FK, og så skal de lige have en lille tid. Ha' en lille 10 minutters pause. Det er godt, jeg der kan finde ud af det. Alle sammen, vi bliver bare... Men held og lykke med at ødelægge det for den næste person, siger jeg bare. Åh, må jeg få den, Red Knight? Må jeg få den? Okay, tak. Hvem er det? Ja, Ergil. Ah, men altså, prøv at se det der. Pum. Nej! Nu har han dræbt to. Hvad, jeg kan ikke take den. Vi kan ikke take den. De har tre ind i en. De har tre. Alle sammen på dem. De har tre. Alle sammen på dem. Og vi danser til take det, eller? Godt! Jamen seriøst, altså, så snakker hans kæreste mig. Heal mig! De andre har styrke om, heal mig. Heal mig, please! Seriøst, heal mig. Du kan godt. Har du brug for bandage? Et stykke. Jeg kunne godt tænke mig bare at få Kaiser ind og så bare flække dem af, så han kunne pickaxe. Han kunne pickaxe Snuddy. Altså Snuddy, hvorfor fanden er det, I skal sidde og ødelægge det, hva'? Gider ikke bare give et svar på det? Altså, jeg er unfriendet ham. Altså... De tre... Nå, jeg fjerner ham bare for shame. Nej, de er fire. Nej, de er tre. Der er fem tilbage. Der er fem tilbage. Der er en, siger de to der, og så er der en anden en. Men kan du ikke se, der er kun fem tilbage, jo? Nå, det er også mod de tre. Nå, det er squad leader! Det er squad leader! Nå, nice! Lad være! Bandage her! Nice! Ah, det må du virkelig undskylde. Så det er tre mod to! Vi er inde i huset! Ej, jeg har sgu aldrig nogensinde tænkt mig at dræbe squad leader. Det har sgu været irriterende. De er oppe på... Hvorhenne? Jamen altså, gå nu væk. Hvorfor snæver I ikke bare? Hvorfor snæver I ikke bare, altså? Vi ses, vi spiller... Jeg gider ikke at spille customs mere. Nej, prøv lige vent. Jeg er ligeglad. Nej, jeg er ligeglad, jeg sagde det. Det var sidste chance. Nej, prøv lige vent, to sæt. Nej, jeg gider ikke. Nu venter du kraftedeme. Små hundeunger gider ikke bare fucking leave, altså. Hva? Fuck, jeg fjerner mig for syge. Hallo, hold din kæft! Slap lige af, din sur aggressive unge mand! Det er fandme dig, der er en fucking idiot. Du ødelægger det selv for os. Flikker af alle. Ja, ja, og det kommer jeg til at gøre resten af mit liv. Altså, gider ikke bare fuck af, at jeg skulle tabe.
Er din lille dreng, men din fucking lille, hvor gammel er du lige nu? Det er fandme dig, der pisse irriterende af dig. Jeg pisse irriterende af dig, fucking trækantet ud. Synes du helt ærligt, det er sjovt at ødelægge det for andre? Ja, ja. Jamen så gå ind og ødelægge det for Kaiser. Så bliv blokket for Fortnite, altså. Nej, jeg vil hellere ødelægge det for dig, det er sjovere. Ja, præcis, din sure unge. det skulle være dig, mand. Det skulle da dig, der er det siden du går så meget om. Flexi, fuck, jeg klappede dig og din ven. Lad os bare spille creators. Jo. Vi giver dem ikke koden. Hallo? Vi giver dem ikke koden. Ja, vi spiller bare creative. Jeg magter ikke det. Lad os bare spille duos. Så spiller vi creative. Vi spiller creative. Måske 2v2 eller sådan noget. Dig der skal creative, bare join os. Hvis I gerne vil være med til creative, jeg har en af mine venner, som jeg lige inviter. Creative, bare join. William Pris. Flexi, sup, din pækken sniler lige. Gør mig til karen lige, Flexi. Ej, jeg kan sgu godt finde ud af det. Hvad så lige en fed idiot, hva? Gør mig til karen lige, Flexi. Skub fix. Det er ikke mig og Ebbe. Han prøver at blokke mig, han kan ikke finde ud af det. Jeg kan ikke finde ud af det. Flexi. Jeg har en af mine venner, som jeg lige vejer. Rattle mig bare, bro. Jeg har 260 followers på Twitch. Okay, nice, jeg follower dig, men så skal du også follow mig, bro. Tak for det. Ja, men gør mig lige okay, jeg er allerede party leader. Jamen, jeg kigger om... Bare remove ham som friend. Okay, jeg har followet, bro. Nice. Jeg har godt lige at follow dig, så... Se oplysningen. Follow... 264 følger har du nu. Nice, bro. Du adder mig bare, så skal jeg nok tage mod dig.
faktisk godt lade være med at være sådan en idiot. Du ødelægger det for 7 eller 8. Altså. Det er bare 30 for dig selv, sådan sagt. Det er sådan. Lad os fandme, let's go! Hvorfor jeg elsker det her? Hvad? Prøv lige at sige til Emilie, jeg ikke kan snakke. Hallo, jeg kan ikke snakke. Jeg kan ikke snakke, Emilie. Nej, jeg har ikke hørt det. Så vi bare spille creative, for så kan folk join. Jeg vil gerne spille normal, altså custom, men de... Okay. Nej, det kan vi ikke. Det kan vi ikke, fordi de sidder og smuler. Kan man ikke blokke dem for stream, eller hvad? Jo, skal jeg gøre det. Jeg har blokket Snooty og... Ja. Hanny og... Hov, jeg fik lige din friend request, du må lige undskylde, at jeg ikke lige så det. Blok dem for stream, de skal væk. Ja. Et eller andet med Mikkel. Nu skal jeg lige finde dig. Var det ikke... Hvorfor kan jeg ikke finde dig? Okay. Jeg leder efter dig. Det er, enten så er det mig, der er blind, eller også er det bare... Ned. Hvem er det, AM? Er det nogen af dem her? Helt nede. Hello, er det dig her? Hello dude, kan du ikke lige... Ja, men det er bare lige... Er det dig, der er Sayman? Switch. Adam, jeg sværger, du skal ikke spille med Snooty, han har ødelagt det hele for os. Nå, jeg skal lige... Jeg går lige med at banne op dem. Bare join os! Adam Snooty, han sidder og ødelægger det hele for en. Han har ødelagt vores games og alt muligt. Lad være med at spille med ham. Ja, Adam, lad være med at spille med ham. Party invite. Bare join os. Jeg har park for hver party, men bare join os. Jeg inviter dig lige. Jamen, det var jeg råd til at være, fordi han er pisse irriterende. Altså, det er helt utroligt. Han er pisse irriterende. Nej, jeg ved godt, du ikke kan join lige nu. Det er også fordi, at... Sådan der... Skal jeg bare lige nå til der? Elle, det var jo ham, der sad med den der account der. Og så sad og snod. Ja, det var det. Det var det. Jeg ved godt, at nu var så bøv. Er det ham? Ja, det er en for min stream. Hey! Hvad spiller vi? Bare lige inden for dig er Twitch, hvad du nu lige hedder. Du skal ikke spille med, det hedder Eagle et eller andet. Han er... Ja! Yeah. Adam! Adam, du skal ikke spille... Han ødelægger det. Så, prøv at se, hvad det... Prøv at spole tilbage i streamen. Prøv at se, hvad han gør. Prøv at spole tilbage i streamen. Ja, han bliver kigget nu. Prøv at se, Adam, prøv at se, hvad han gør i streamen. Prøv bare at spole helt tilbage og se, hvad han gør i streamen. I starten, eller hvad? Man. Nej, bare spole tilbage midt i streamen. Midt i streamen, eller sådan. Så ser jeg, hvor irriterende han er. Bare spole så lidt tilbage i streamen. Så der, hvor I var godt. Fem tilbage i en lille zone? Nej, ikke der. Bare der vi var i Sorley. Prøv at se, hvad de gør. Også når vi sidder i... Bare tryk ready, gutter. Adam, så kig, når vi sidder i fashion shows. Prøv at kig, hvor meget han ødelægger det. Var Mogens med? Hvad? Gutter, tryk lige ready. Nej, Mogens har ikke med. Flexi, tryk ready. Og Adam. Men bare der spiller Crave, vi gider ikke spille med idioter. Ja. Lad os bare spille box på PvP. Man nu hedder Twitch, hvad hedder, hedder du ikke Mikkel i virkeligheden? Jo. Hvad? Jo. Okay, ved hvor mange, hvad hedder, er det followers, eller er det et eller andet gennemsnit af viewers, man skal for at folk kan subtale? Kan du godt se, hvad han sidder og gør? Okay, nej, men du skal bare have en PayPal tilsluttet. Jeg har bare med. Du skal have en PayPal tilsluttet til din account. Adam, du skal have jeg skal lige mute de andre to sig.
Emilie skal spille med ham med Tower. Det er noget, der hedder PayPal. Ja, hvad? Adam, Adam, PlayPal. Vi skal spille en Tower. Jeg går ind og ser din stream, så jeg ser, om der er noget sjovt. Ja, en PayPal. Okay, det er en betalingsenhed, hvor du kan være det. Derefter, så kan du være det. Oh, ja, okay. Okay, chat, skal vi prøve at spille custom igen og se, hvad de gør? Så bare lige... Nej, det gør vi ikke. Nej, vi prøver bare lige at vise Adam det. Vi viser bare lige Adam det. Kom. Det var fint, men så spiller vi squat. Squat customs. Koden er også 123. Kode også 123. Nej, jeg gør ikke mit party popling, William Price. Vi spiller squat, og det er custom. Adam, I kan bare være med, hvis det er. Vi spiller squat custom. I kan bare være med. Squat custom. I kan se fire med. Så er der en, der tager vores kode. Det er jo også bare fedt. Så bare til en anden. Code, jeg skriver den til boys. Nej, fordi der er nogen, der tager vores kode. Jamen Adam. Og det kan man faktisk... Man kan vidste godt, man godt kan miste sin custom på det. Og det sværger jeg på, så jeg vil nok prøve til at være. Koden pro, sådan, 1-2-3. Det virker nu. Koden pro, 1-2-3. Nej, ost 1-2-3, ost 1-2-3. Så jeg vil råde til at være med at tage en andre folks kode. Og Adam, du joiner bare også, det er fint nok. Kode ost 1-2-3. Ikke kode pro, det der. Kode ost 1-2-3, boys. Ja. Yeah. Kode ost 123. Adam og alle jer, Gabriel og det der, I joiner bare. I kan bare... 10 inden! 10 inden? Skal bare starte? Ja, nu de er nok inden. Altså, jeg kan godt få nogen inden, hvis der er... Ja, så... Nå, okay. Ja, vi bare lidt senere. Ja, nu er vi inden. Bare gør det i næste game. Hvis Snuddy han er inden. Bare Mikkel, bare gør det i næste game. Jeg lever, hvis Snuddy han er inden. Jeg svæver. Hvis bare jeg ser Snuddy, så lever vi match, ikke? Ja, hvis jeg bare ser Snuddy, så lige var match. Alle sammen okay. Leave. Ja, se Snuddy, han står lige herover. Snuddy, han står lige herover. Mm. Nej, vi skal lige være sikre. Det kan godt være lidt skinnet, men vi skal lige være alt sikre. Det er Adam. Nej, jeg kan få en fuld server herind. Jeg har 10.000 followers på Twitter. 10.000 followers på Twitter? Han kan få en fuld server ind, gutter. Ja. Og har jeg også 264, 100 på Twitch. Snuddy, så tak lige buschaufføren. Jeg tror faktisk ikke engang Snuddy er inde og sige det helt. Jo, det er han tør bare ikke at fank. Hallo Twitch, Mike eller andet. Hvis der du kan få fuld server ind, og vi så kan spille custom. Det kunne være godt. Ja, det kunne være sygt. Så får du nok en gift på et tidspunkt, hvis du gør det. Ja. Jeg kan godt. Hvad vil jeg få ud af det? Så får du en gift senere hen. Efter næste sæson. Altså, jeg kan da godt lige sende et tweet ud. Ja, jamen så bare sige kun den er ost 1-2-3 og det er squat. Ingen stream sniper, og vi dræber ikke hinanden, det er scrims. Det er godt, Adam. Godt spillet. Du ved godt, det er squat, ikke? Ja, squat scrims. Squat scrims. Nu er vi jo tre, og hashtag FNCS, XD. Hvor mange point har du i arena, Mikkel? Nå, jeg spiller aldrig arena. Ja, okay, jeg kender godt de typer, der ikke spiller arena. Man kan stadig godt være god, bare fordi man ikke spiller arena. Altså. Jamen, magter det ikke. Nej, men jeg kan godt. Det er fucking bare sådan tryhard, det der arena. Jeg gør det bare, fordi jeg gerne vil være med i de der cash cups. Selvom man ikke vinder noget, så bare lige så godt bare prøve. Jeg vil bare gerne med i de der cash cups, der kommer. Ej, det er godt, der er nogen, der ikke streams. Jeg tror faktisk ikke engang, Snuddy han er inde, men der er 10 inden. Jo, det er han. Han tør bare ikke. Twitch Mikkel, hvis der du kan få en fuld server herind, og så vi kan spille, fashion show, så du synes, nej, vi skal ikke spille fashion show med fuld server. Jo, det skulle da grine. Nej, det skal vi ikke. Ikke med fuld server. Okay, så hvis du mener, at du kan få fuld server ind. Ja, så hvis du mener, at du kommer til at spille fucking fuld server. Det skulle da sygt nok. Hvis det virkelig gør det, altså, så kan jeg godt sende et tweet ud. Jamen, så gør det. Bare gør det efter game nu. Vi skal lige være sikre på koden, så ikke gør det endnu. Jeg fik lige en skar, klip det. Skar, easy.
kender jeg ikke, kender Emil, du har fået sindssygt mange subs bare på grund af customs. Yeah. Du har fået fucking mange subs i den her uge. Du startede på 13, nu har du 25. Nej, jeg startede på 7. Jamen sådan, lige da du startede med at stream. Ja, der startede jeg på 7. Kender I en, der hedder Nick Merch? Kender I en, der hedder Nick Merch? Ja. Ja, jeg kender ham godt. Han vil have controller. Ja, præcis. Han er follow inde på min Der er der Mikkel, ikke? Og der er der Mikkel. Har han? Hallo Mikkel. Yep. Jeg gider ikke med at sige, at koden er Ørstil3, og min gider ikke. Nå, okay. Det er fint, Rips. Hallo, der er der Mikkel, ikke? Hvis jeg får et shoutout, ikke? Og så har jeg bare kommet op på 50 subs, så mener jeg, at jeg gifter dig. Jeg svæver. 25 subs mere. Jamen, han behøver ikke at give shoutout, det er fint nok. Altså, jeg har givet en af mine venner shoutouts. Han fik over 500 subs på en dag. Hvad? Nej, hvor... Jeg har 1000 subs på YT, Mikkel. Sygt nok. Jeg har også en supporter creator kode. Jeg har en ven, der er engelsk. Han har 22.000 på YT. Ja, vi ses, William Pris, han slukker. 500 subs på en dag, men han har så fået flere siden den dag. Lige her okay, i dag, der hvis du bare giver mig 200 subs, ikke? Hvis jeg får 200 subs i morgen, så jeg giver jeg dig noget give dig mere. Eller, jeg kunne give dig mere. Mere? Sværger du? Altså, bare lad være, bare lad være. Bare lad være med at give nogen shoutout. Der er ingen grund til det. Ja, der er også nogle af jer, der har mistet jeres account inde på Twitch. Nej. Nå, det er jeg. Han er ikke. Jamen, ja, du sagde, på Twitter har du 10.000, så tænker jeg, så burde du da også have mange på Twitch. Og nu har du kun 200. William Pris, jeg ved ikke lige, om vi kan spille i morgen. Jeg tror, jeg skal spille med ham. Det er nok på grund af, at jeg ikke gider mit shoutout med, hvad det er på min Twitter. Du ved, at man ikke kan lægge en account op til Twitch, ikke? Jeg skal i Jumping Fun i morgen, så jeg ved ikke lige, om jeg går live i morgen. Det håber jeg, kan nå. Det kan man ikke på Twitter. Jeg skal være sammen med nogen hele dagen. Men der kommer desværre ikke customs i morgen, gutter. Der kommer ikke customs. Indtil på lørdag. Der kommer måske noget boxfight med Flex. Måske laver Flex et eller andet creative. Ja, så kan jeg spille med ham der Twitch. Eller shop game. Eller ej, så kan jeg da bare spille med ham der Twitch. Er det jo... Twitch, skal vi lige blive venner, eller hvad? Du er der bare. Ja, det kan måske godt være, der kommer customs alligevel, hvis det er. Hvis ham der Twitch eller han skider. Jamen, har du customs, Twitch? Customs? Ja, har du custom games? Nope. Ja, så kan vi ikke lade custom. Du har da over 1000. Ja, jeg spiller bare lige customs. Så jeg ikke får lavet mig en. Kan du gøre det? Jo. Bare lade være med det. Hvorfor er det, du siger, at du skal lade være med det? Men fordi der er jo ingen grund til at gøre det, fordi der er ikke nogen... Det er jo bare, hvis der ikke engang er nogen speciel grund til, at han skal gøre det, det er bare for at hygge en dag, så kan han lige så godt bare vente til, at han skal sådan har mod... Skal vi lige lave et forsøg, hvis jeg tweeter ud på min... Hvis jeg lige tweeter ud... Eller vil du gerne please give a shout-out, det kunne være sweet nice, XD. Ja. Yeah. Altså, hvis jeg nu tweeter ud inde på min, hvad det hedder, Twitter i også, at... At de skal gå ind og follow dig. Skal vi så se, hvor mange followers du kan få på en... Ser du på min stream? Gør sådan, hvis du ser på min stream. Ja, det kan vi godt. Det kan vi godt. Gør sådan, hvis du ser på min stream. Okay, I to, I skal gøre sådan, hvis I ser på stream. Jeg hedder TZ_Elle på YouTube. Gør sådan her, hvis I ser på min stream. Ser I på min stream, Adam? Ser I på min stream, så gør sådan... Okay, du ser på min stream godt. Okay, Adam, ham er Twitch, Mikkel, han er derovre, ikke? Og det kan være, at vi kommer en fuld server ind næste runde, okay? Okay? Ja. Yeah. Mikkel, hvor mange subs tror du, jeg kan få, hvis du giver mig en shoutout? Hvis jeg har 1000 i forvejen også. Det kræver folk, give hvad det hedder. Giver. Det er fandme ikke sikkert. Fuck, I skulle langt væk, mand. Der er stadig 10 inde, hvordan kan du være det? Ja, det er screams. Jamen Adam og dem, vi er jo kun 5 her. Så der er 5 ud over os, og dem har vi ikke engang set endnu. Ja, jeg tror alligevel ikke, at Snutty han er inde. Nice.
Nej, Snuddy, han sidder og spiller solo. Ja, tak. Chat, så bliver der nok custom alligevel. Chat, der bliver custom. Jamen ikke i morgen. Nej, nej, men der bliver custom hele aften. Ja. Det kan jo godt være, han joiner efter. Åh, du hvad, så må vi alle sammen team på. Han har ikke nogen at spille med, han sidder og spiller solo lige nu. For han har ingen venner, han kan spille med, fordi han ikke har været jo. Dreng, det kan godt være, at han sidder og snyder Adam med at... Hvad er det, der er du, Tyrt, Mikkel? Jamen, det kan godt være, at jeg slukker lidt. På grund af, at jeg har spillet i... Jeg kan stadig godt give et shout-out, men det er på grund af, at jeg har været ude at køre i 3 timer. Fra helt til at lade det, og så tilbage. Men nice, du giver et shout-out. Twitch, Mikkel, kan du ikke så sige det, at de kan gå ind på min kanal, og så spiller vi custom games, og hvis de vil være med? Nej, seriøst. Jo, så vi mange. Nej, men jeg har en YouTube-kanal. Hvad hedder din YouTube-kanal? Nej! Nu stopper squat-leaderen! Kickflexi! Nu stopper han! Nu stopper han! Han har 2, jeg overvejer at tage den. Han har jo 2 skars. Hvis han har 2. Kan du droppe en? Får vi alle sammen her? Droppe en! Squat-leader, droppe en! Skar! Jeg fik den! Let's go, jeg fik den! Kom nu! Er det her team-up-game, det er der meget? Nej, tag det med til løs, der er sådan noget. Sæt det her på stream! Sæt det her på stream! Må lige komme over og se det, Elle. Elle, må lige... Ej, ikke mere. Nej tak. Ud af fra. Hvad er det her scrims, eller hvad? Ja. 1, 2, 3, Mikkel, du får, hvad nu, du får gifte, hvis du giver mig shout. Okay, vent lige, alle sammen på stream, stil jer på den her række. Alle på stream, stil jer på en række her. Hallo, skal vi ikke lave Simon siger? Alle på den her stream, stil jer på en række. Lexi, skal vi ikke lave Simon siger? Jo, vi laver Simon siger, ikke dig, Mikkel. Okay. Jamen så skal alle Mikkel og dem komme herop, så skal I stille her. Vi laver Simon siger. Alle dem stille der, stille der. Undskyld. Gutter, hop lige, hvis I kan høre os på stream. Sorry, undskyld. Hop, hvis I følger med på stream. Hop, og vi giver selvfølgelig lige lidt tid. Hop, hvis I kan høre os. Ham der kan høre os. Nej, det her går ikke. Nej. Delay. Ja, kom bare chat. Kom, vi skrider bare. Kom, chat. Hey, det tror jeg, det Simon siger. Simon, der fakta, det er alle her jo. Ja, kom nu. Simon siger, vi laver det ikke mere. Alle dør! Ej. Fuck, hvor nice du, hvis du giver shoutout, Mikkel. Ja, Mikkel, jeg sætter fucking stor pris på det, hvis du giver mig shoutout. Same. Jamen, du har allerede over 1000 subs, altså. Jeg har kun 25. Jamen, jeg vil gerne fortsætte min YouTube-karriere. Nej, en af mine venner har over 1000 subs. Det skulle I fandme ikke mig, jeg er ikke på YT. Nej, men han mener mig. Så kommer der bare en flok her. Kom, chat. Tror du egentlig godt, jeg kan komme op på 2500? Er det for meget en grænse sat, hvis du giver mig shout-out? Altså, hvis jeg havde lyst, kunne jeg give dig 6000, altså. Hvordan? Jeg kan tweet hans account op til YouTube, og så skal bare folk bare klikke på en enkelt ting, og så er de inde, og så stopper det. Og de får notifikation. Jeg vil så gerne fortsætte min YouTube-karriere. Hallo, går du væk? Men så hvis du slukker, så husk lige at give shout op. Ja. Eller så kan jeg godt i morgen. Hallo chat, kom ned til mig. Ja, bare husk det, hvis du husker det i hovedet. Du kan i hvert fald godt huske alle, men jeg hedder TZL på YouTube. Ja. Alle sammen, kom ned til mig. Kom ned til mig, stor danser her. Kom ned til mig. Gud, hvornår er det egentlig, vi må fight? Siger vi ikke fjerde zone? Jo, fjerde zone. Fjerde zone, vi må fight. Hvorfor er jeg egentlig ikke kigget efter Bix? Han hedder sgu godt, fordi man burde skulle have nogle Bix. Alle på stream, kom herned. Der er kun det er fjerde zone, det er næste zone, tror jeg. Eller... Hvorfor skal... Hvor mange followers vil du have inde på din stream?
Min stream. Du mener min YouTube. Nej, din stream, ja. Lad mig på Twitch. Kan du godt give mig stream også? Hvis du kan give mig 1.000. Twitch? Ja, hvor mange vil du have på Twitch? Mac. Hvis du giver mig 1.000 subs. Kan du give mig 1.000? Det skal du ikke sige to gange. To sig. Hvis du kan give mig, altså, ham der kun har 25 subs, 1.000. Hold op, giv et shoutout til mig, Mac. Det er sgu da mig, der mest skal have. Jeg har kun 25 subs. Vil du gerne med at sidde og give mig 1.000? Jeg har kun 25. Så popper det op, man follower os allerede. Ej. Vil I 3v3? Det ved jeg ikke. Men helst min YouTube, men min Twitch er sgu også fint. Du kan shout out der. Prøv okay, vi laver bare sådan noget, hvor vi ikke dræber. Har du allerede gjort det, Mick? Nej, ikke nu. Mick, kan du godt give ham... Mick, kan du godt give ham, når der står sigte på dig? Kan du godt give ham, når der kun har 25? Hallo, ja, men jeg må sgu ikke lige, om vi vil 3v3. Nej. Du er ikke frisk på 3v3, fordi vi selv spiller customs. Nej, ja, vi spiller customs. Spørg om det vil være med, så vi flere. Gud, hvorfor går I ud i zonen? Gud, lad være med at gå ud i zonen. Nej, vi er 3v2. Hvorfor 3v2, altså? Jeg lover, jeg gerne vil en anden dag, hvis I follower. Jeg lover, jeg vil en anden dag. Alle sammen kom med. Nå nej, vi skal ikke på zonen. Fuck, vi er dumme. Ja, det er også det, sagde. Hvis jeg kan komme op på 2.000 shop, Mikkel, ikke så er du sindssyg. Okay. Kan du godt give mig op på 1.000? Hvis du giver mig op på 1.000, så er du sød. Fordi så kan jeg begynde at lave custom games, så det gad jeg vold godt. Jamen jeg ved sgu ikke helt. Please gør det. Jeg ved ikke hvad jeg får ud af det. Hvad får jeg ud af det? En gift. Du får en gift ud af mig. Du får en gift af mig. Ja. Mick, jeg har kun 25. Altså, I ved godt ham der Nick Merch, ikke også? Han sidder og follower min Twitter, ikke? Han er followet inde på min Twitter, Nick Merch. Hvis jeg tweeter noget ud, så får alle hans følgere besked. Du, kan du ikke godt give mig en shoutout? Jeg har kun 25. Rundt i. Nå, hvornår begynder vi det her? Det gør vi. Det ved jeg ikke. Okay, chat, vi begynder. Han skal nok give shoutout på et tidspunkt, måske. Altså. Drenge, jeg har kun 25, jeg vil sådan have noget. Men hvis du skal give mig shoutout, så please gør det på min YouTube. Ja, ja. Okay. Jeg subscriber til dig, hvis det er. Okay, du passer ikke subscribe, men okay. Max, jeg vil bare lige sige, du kan ikke sub, bare lige så du ved det. Så det var lidt... Eller jeg skyder dig. Jeg skyder dig, hvis du ikke går ned. Altså, hvorfor vil du ham ikke bare ned? Når den her zone lukker, så må man fight. Når den her zone lukker, gå ned, dude. Skal vi ikke? Vi går op på bjerget. Please lad være med at følge efter os. Vi går op på bjerget, gutter, og bygger safe derop. Så har vi high ground. Vi går op på bjerget. Lad nu være med at gå efter os. Vi går op på high ground, Maja. Ja. Du ved godt, jeg har haft en Twitch account, ikke? Ja, og den havde mange fælde for dig. Den havde... Jeg tror, min tingeste Twitch account... Som jeg ikke kunne, hvad det hedder. Jeg kan ikke huske adgangskoden til den, så det er fucking rip. Og jeg havde ikke givet shoutout eller noget på den. Eller jo, jeg havde faktisk givet et shoutout. Kan du give mig shoutout? Jeg har kun 25. Han giver shoutout, men har tålmodighed. Han gør det måske. Ja, han men Mikkel, hvis, fordi, han, det er fordi, jeg skal på ferie i morgen. Det er fordi, jeg skal på ferie i morgen. Og ja. Han gider nok ikke give mig, fordi jeg nok givet. Hallo, 15 sekunder, så må vi fight. Gå ned! Gud, lad mig holde grisevagt. Der er 4 heroppe. Skal vi have jer ned, eller hvad? Skud! Nej, lad være! Man må ikke skyde endnu, gutter! Lad være! Jo, solen er gået ind. Nej, det er først om et minut! Nu begynder alle at skyde. Vi må gerne skyde. Ja, vi skyder bare. Oh. Men prøv at gøre, hvor mange min anden Twitch-account havde. Hvor mange followers? 2.400. Ah, lidt højere. 9.600. Hvad så er de fire derovre, når de er fire? Lidt lavere. Okay, den havde 7.200 followers. Ah, okay. Så hvis de er... Jeg kunne lige... 266 på. Nice. Kom nu. Følger, hvis I vil tage på 3. Jamen, vi kan ikke lige nu. Jeg skal på ferie i morgen. Og vi sidder bare og hygger lige nu. Helvede, bot tubes.
go after first. Can I arrive? Can I arrive? I'm not Ella. Ella! Jeg prøver på snipe. Jeg gider, jeg lukker min stream. Hallo, Mick, er du i gang med at follow? Vi har en der zone! Yep. Du er 3, Vilfred. Ja, hvis I fucking... Altså... Nej, vi vil ikke 2v3, forstår du nu? Vi vil gerne koste dem. I må join. Men så follow, så lover jeg gerne vil en anden dag. Men der er Twitch Mikkel, vil du godt lige gøre det der shoutout til os? Jeg har... Det er fordi, jeg har altid drømt om at spille koste, men jeg har kun 25 subs. Prøv lige overveje, hvor lang tid der er. Du må blive ved med at kæmpe. Jeg gjorde det samme. Men jeg magter ikke, seriøst. Skal vi ikke bare tage den 2v3? Nej, nu spiller vi custom. Fint. Det er det, vi har sagt til serien, og det er også det, vi skal spille. Kan vi ikke spille Simon Sier eller noget? Ja, det er også det, jeg tænker. Nej, vi gør det late stream, og så... Man får lige en hel lobbyen. Where's the game? Kan vi ikke bare spille fashion shows? Nej, det er ikke fashion shows, hvor er det? Hvorfor er det kedeligt? Se selv underscore i det. Ja, og tillykke til dig. GG. GG. Buttontube, eller hvad du hedder. Fuck man, jeg vil bare gerne lige... Kan vi så godt få hele den her lobby derinde? Kan vi godt prøve et fashion show game? Jo, men hvis vi får hele lobbyen ind, så vil jeg gerne, ellers gider jeg ikke. Mm. Twitch Mick, kan du gøre det? Okay, men så små... Hvad sagde han? Okay, skriv koden, den er øst 1, 2, 3. Ja, jeg er lige i gang med at smide et video ud. Ja, sig det i squat, og kun den er også 1, 2, 3. Og så også sig, skriv lige follow til TZL på YouTube. Det er fashion shows. TZL på YouTube. Tryk lige ready, gutter, ellers så tror de jo ikke, så trykker de bare ready med det samme. Tryk ready, Flexi. Og så Mick, når han er færdig med. Hvad var det, I sagde kunder? Ost 1, 2, 3. Chat, det kan være, vi får en hel... OST 1, 2, 3. Drenge, chat, det kan være, vi får en hel lobby ind nu. Fuck, det er hype, gutter. Bare hvis der kommer 20 ind, jeg er hype, altså. Tillykke, Gabriel, men det er nice. Og chat, vi vil ikke noget 4v4. TZL på YT. Fashion show i squats. Det er fashion show i squats. Det er 4v4. I skal være 4v4. Twitch, bare, når du er færdig med Twitch, så bare tryk ready med det samme. Jeg har Twitch. Okay. Så chat, ready. I skal være 4v4. Gud, nu kommer der fuld server ind, gutter. 4 sammen, chat. Hvis jeg... 4 sammen. Hvis der kommer fuld server ind, ikke? I skal være 4 sammen. Kan man egentlig godt slå en klokke til? På Twitter, sådan, så folk de bare ser det lige med det samme på Twitter. Kom nu, chat! Sådan, så man har notifikationer. Kan man godt det? Elvin, jeg tror det her. Jeg tror det her, gutter. Jeg tror altså, det her det er for den. Yep, det kan man godt. Okay. Elvin! Elvin allerede! Okay, jeg er fandme hyped for det her. Fuck, jeg er hyped. Fashion shows. Okay, drenge. 15, gutter. 15. Okay, gutter. Fashion shows. Fashion shows. Det var shows. Så lidt. I må gerne være solo. Jamen, tusind tak for det. Det sætter jeg stor pris på. I må være solo. I må være duo, og I må være squad. I må helt selv bestemme. Solo. Jamen, de ved jo ikke, det er fashion show, vel? Mikkel, du, det har du ikke skrevet, vel? Nej, Adam, vi skal ikke starte endnu. Nej, jeg var så... Det var... Der kommer en fuld lobby. Ja, okay. Vi spiller ikke... Flexi, vi spiller ikke fashion show, fordi vi spiller bare normalt, fordi... Nej, fordi han har ikke skrevet, det er fashion show, så det kan vi ikke. Okay, skal jeg lige pytte ud, eller hvad? Ja, skriv det fashion shows.
solo, duo og squat. Adam, vi skal ikke starte endnu. Fuck, det her det bliver vildt, mand. 15 inden. Så kom med lidt flere. Kom nu. Kom. Jamen, nu. Der er nogen, der lige har skrevet til mig, at de er på vejen. Okay. Ja, men det var ikke til det. Det var ikke til dig. Så vil jeg gerne se 20 til. Alle sammen, kom, vi laver lige den her i bordet. Kom ud i 20-tal. Jeg vil se det. Jeg vil se de der 50-tal der, ja. Ej, det bliver sygt, hvis det bare lige skriger. Hvis der kommer 50 ind i går, jeg skriger af glæde. Kom nu med det 50. Der er 10 personer, der har set mit tweet. Ja, det er fashion show, alle sammen, det er fashion show. Og spiller de fleste Fortnite. Solo, duo, squat, I må selv bestemme. Please, kom nu bare. Kom med lidt flere. Solo, duo, der er kun 10, der har set min tweet. Ja, det går også bare mok. Kom så med nogle glaserer. 2 minutter og 15 inden, det er godt. Hvis I venter til sådan 5 minutter og 3 minutter, så burde der være delen. Okay, drenge, to sæk. Jeg går lige ud og henter et eller andet, og så kommer jeg tilbage. Hvis der er over 20, så skriger jeg. To sæk. Når du kommer tilbage, ikke? Skriger. Hvad med start? Men så jeg skrev det lige på et papir, jeg havde tilsat eller på YT, fordi jeg skal på ferie i morgen. Ja. Kom over 20, så vi kan få ham der til at skrive, please. 12, der ser på et tweet. Men han har ikke skrevet det fashion show, vel? Det har du ikke, vel? Jo. Nice. Solo, duo, squats. Nej, Adam, vi skal ikke starte nu. Det kan være, at vi kommer en halv lobby ind. Vi skal ikke starte nu. Kom nu bare med de 20-tal. Jeg vil sygt gerne se det. Kommer de snart ind, eller hvad, Mikkel? Jeg ved ikke. Jeg vil ikke bare starte. Jeg går ud på PlayStation skærm, hvis nu jeg kommer til at gøre et eller andet. Det ved jeg nemlig ikke. Nej, chat. Prøv at høre, Mikkel. Vi skal lige være lidt flere end. Vi synes, at vi kan være en helt op. To sek, chat. Jeg skal lige hente noget. Jeg tror bare, har du også skrevet det i squat? Nope. Åh, rip. Kom så, drenge. Men det er fordi, jeg ikke har skrevet det i squat. Det er måske lidt derfor. Skal jeg bare starte, Mikkel? Nej. Ja, bare start. Okay, start. Vi starter nu. Det er solo, duo og squat. I må helt selv bestemme. Og drenge, og I skal alle sammen bare lande nede ved øen. Alle sammen lande nede ved øen. Alle sammen lande nede ved øen. Ja. Eller I skal bare alle sammen lande nede på broen. Fuck, jeg har ikke fået det der shoutout. Har han givet dig shoutout? Ej. Jeg har sgu ikke givet nogen shoutout. Okay. Kæft, der står mange herovre. Og det er... Og drenge, det er bare... Vi har slået rekorden. Har du lagt mærke til, at vi har slået rekorden? Drenge, I skal bare lande herinde.
Rekorden er 15 nu. I skal bare alle sammen lande på broen. Så det var der så lidt. Åh, Mr. Savage er inde. XD. XD. XD, Mr. Savage, or in. Mr. Savage, kunne det være, hedder Mr. Savage på hedder en NRG Mr. Savage på ja. Fucking Twitch. Nej, lad være. Jo, kunne det være en, der hedder NRG Mr. Savage på? Nej, det er der. Jamen, det er der. Alle sammen, I skal bare lade en bro. Ordner, hvad betyder VK egentlig, Twitch Mega? Er det egentlig ikke godt, man rusher alle, man ser? Jo. I skal ikke se til dem, at de ikke skal lande loot. De skal ikke lande loot. Ikke nu. Ja, det er godt de her så. Det er fordi der er nogen, der ikke rigtig kan finde ud af regler. Det er min SMG herovre, gutter. Jeg skal have nogle guns. Squad leaderen tror jeg skulle blive. Men heroppe er der måske lidt. Der var lidt dræben der. Ja. Dom. Han har et våben, ham der. Drop det, eller jeg skyder. Drop det, eller jeg skyder dig der. Ja, godt. Alle sammen giv match til ham der står og danser. Ikke ødelægge broen. Hvor mange har egentlig set tweetet nu? 22. Okay. Hvordan fik du egentlig 10.000 følgere? Det er på grund af, at der er nogen, der gav mig et host. Nick Merch gav mig et host inde på Twitter, på grund af at lande ud. Gud, har I allerede bygget den? Ja. Gud, I skal jo lige vente på mig. Vi har bygget Dustin. Alle sammen, gå ned. Gå ned i en kø. Gå ned i en kø. Nej, det skal vi lige have. Gå ned i en kø. Der er ikke nogen, der skyder, vel? Jeg er klar. Gutter, I skal ikke starte før custom kuglen. Skål lige, du går ned i køen. Gutter, grief os her! Eller hvad? Nej, de griefer. Jo, der er nogen, der griefer. Der er nogen, der griefer! Pas på! Ja, pas på! Der er nogen, der griefer! Tag våben, tag våben, tag våben! Alle sammen tag våben! Gud, fight dem! Gud, fight dem! Vi er til dem, vi skal gå ud og fange dem. Det er fucking godt! Så et fucking bots, altså! Jeg gider ikke fashion show, altså! Jeg bliver finished, så lever jeg. Eller lige glad. Hvor fanden, de skal ødelægge det! Hvor fanden er det her, ja? Kan du ikke gøre det, der tror jeg skal ikke? Kan du ikke gøre det? Det er Hanny! Det er Hanny og Snutty! Det er Snutty! Fuck ja! Jamen se, du går bare fight over. Seriøst, ikke mere. Det er derfor, at jeg ikke spiller customs, altså. Ja, kunne da bare leave match. Alle altså. Sammen leave match, vi gider ikke mere. Jeg hader Snutty. Jeg håber ikke, du først har fundet ud af det nu. At du hader ham. Ciao, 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 ciao. Hvis vi bare spiller normale custom, så lader vi være med at ødelægge på dig. Hvorfor er det, I ikke bare kan stoppe? Hvad er det, I har gjort? Hvad er det, I har gjort? Hvad er det, I har gjort? Gå tilbage og spis suppe, din gamle morfar, mand. Fuck, mamma. Nå, hej, hej, lille. Okay, vi skal nok lige være med at dræbe jer i fashion show, jeg lover. Ja, okay. Ja, vi lover det. Jeg sørger på min pik. Snutty, hvem fanden sætter på dig? Snutty, hvad så Snutty? Jeg kan spørge på min kø. Hvad så tager du op, min gamle ven?
Ja, så tager jeg bare. Hvad så vi til level 4? Hvad? Chat, kan I se hvad jeg mener? Fucking idioter, altså. De kan jo ikke. Fik du lige at ordne ham? Kan du se, hvad jeg mener, Mikkel? Det har han gjort hele dagen. Ja. Prøv at høre, hvor dum han er. Prøv at høre, hvor dum han er. Hov, squat costumes. Squat. Giv mig lige par liter. Vi gider fandme ikke spille squat custom. Jo, så skal alle, og så sig til alle sammen, at de skal have våben til at være klar, hvis de kommer igen. Og de skal have mats. Ja. Vi farmer hele øen, og så er vi klar til, hvis de kommer. En ved en, hvis jeg dog... Ja, vi kan godt tage en ved en. Bare lige... add mig. Du skal lige follow først. De synes åbenbart, det er sjovt at sidde og ødelægge andres custom. Ja, men jeg spiller creative, kunne jeg magter ikke custom. Snutti, jeg ved godt, du sidder sig med. Hvorfor er det, I ikke bare kan stoppe? Ærligt talt. Hvad er det, der er så sjovt at sidde og ødelægge ens custom? Jeg gider ikke at spille custom, men jeg synes, hvad så sætter du med creative? Men Shadow, du skal lige follow først. Og Shadow, han er også following på min. Nice. Men hallo, Twitch Mikkel. Adam, du er sådan en legende, hvis du får, hvis du gør sådan, så der kommer, det kommer op på skærmen, når man får lov. Du er sådan en legende, hvis du hjælper mig med det, så please hjælp mig. Fuck, det er galt. Ja, kan I se dem? Kan I se, hvad jeg mener? Kan I se, hvad jeg mener? Kan I se, hvor dumme de er? Har jeg valgt mig? Ja. Adam, kan du godt se dem? Jeg er ikke noget lignende. Sæt dem på creative, gutter. Han skamede også dig, Adam. Gør jeg også, men jeg skal lige se, at du følger. Jeg har kun to følgere. Gabriel, hvad hedder du? Gutter, sæt mig great. Ja, tryk ready, gutter. Så går vi bare ind i en ø selv. Så går vi bare ind i en ø selv. Så skal jeg nok invite dig. Nej, Gabriel, han har ædlet mig. Kan vi spille de tre forrest? Gabriel, hvad hedder du? Jeg har tre følgere. Jeg kan godt se, du har followet nu på appen. Hvad? Elle, kan du ikke give mig mod ind på dit stream? Jo. Jeg skal lige ind på min main account, så. Hvem er egentlig den bedste her? Ja, ikke engang. Det er... dig. Ikke sten. Hvordan fanden lukker man ud og reagerer på fyr? Hallo, sig lige, hvad I hedder, som det første. Hallo? Hallo? Hallo, hvad hedder det? Gabriel? Må jeg gerne vipe mine venner, der var med før? Men Gabriel, kan I godt se, hvor dumme de er? Kan I godt se, hvor dumme de er? Jamen, jeg spillede FIFA 4 mod Refus før. Så er det hyggegutter, mand. Ved du hvad? Gider du ikke bare skade? Hallo? Nej, jeg gider kraftigt med ikke. Så er det hyggegutter. Hallo? Du ved, at du må gå, ikke? Så er det hyggegutter. Den eneste der sejrer, det er Mr. Shark, mand. I alle sammen, I bare sådan femte, så det sidder og sutter. Jeg smager. Mr. Shark, han er en ordentlig gang. Nej, så har han med. Hvor har du en god type? Hallo, lad mig lige være med, eller så fucking griefer hele din fucking stream. Du ved godt, jeg kan hack. Ja, men så har du fandme om at stoppe, altså. Og har den der account fix, du sagde til mig. Bare lige tænd mig. Jeg vidste, se! Vi har fucking rettet det ud, mand. Ja, ja. Se, det var dig. Du ved... Jamen, du ved godt, hvis jeg trykker på en... Hvis jeg trykker på en knap, så knækker hele din... Det var ham Snutti, der sad og... Det var en fucking hacker.
fucking hacker er du, mand? Ja. Hvor mine venner gerne vil med, Twitch, Nell og Elias, Tutti Elias og... Kan jeg fucking crash hele din stream, hva? Skal jeg fucking crash hele din stream? Jeg fucking crash din stream, lad mig fucking mig og mine venner være med. Boys. Den der lille face, et eller andet face, du sej. Det var ham, der sad og ødelagde hele vores game. Han havde ødelagt det lige fra starten. Kan I se det, chat? Han har ødelagt hele vores game. Hallo? Jeg går lige parter privat. Jeg går lige parter privat. Hvad dine venner? Men Janu, Janu, kom du så? Hey, hvad så? Hey, hvad så, dude? Kan man vejde dine venner? Ja, jeg invejder, jeg invejder. Du er det. Jeg parter privat. Du har tæt mig. Det er privat. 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 Nej, spørg det væk. Jamen. Du kan du tage mig bare ved det siden. Elle, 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 Elle. Ja. Han har lige siddet inde om den der face, du sagde, det er ham. Han har siddet inde om det foran mig. Tøs, det er sådan nogle små tech-boss, mand, der ikke har andet at lave, end at bare stå og ødelægge andre stream. Eller kig på stream. Kan jeg godt være med, når jeg kommer hjem? Ja, ja, Lav, det må du gerne. Hallo, Elle, prøv at kigge på stream. Ja. Han sad og indrømte det på stream. Hej. Prøv at Flex, jeg er flexy. Kan du ikke accepte mig? Please, jeg accepte mig. Ja, jeg invited lige. Jeg hedder Twitch Niller. Twitch Niller. Men, nej, men, hvis du går ind i forældrekys, så står der, han hedder L eller et eller andet. Hvad? Hvad er Elias? Hvad er Elias? Ja. Jeg var stresset. Hvad synes? Det. Ikke lave Elias. Du har Twitch Ready alle sammen nu. Ready. Elias. Jeg er lidt Tobias Ready. Der lige var en Hvad er det? Hvad er det en fløjtelyd? Hvem fuck er det, der har en... Hvor er der en mikrofon? Det ved jeg ikke. Jeg kan høre den. Ej, fuck, det irriterer mig. Du er addet, bro. Tryk ready, Flexi. Alle sammen, tryk bare ready nu. Ja. Vi mangler en person, der ikke ved, hvem der. Ja, det er Flexi. Tryk ready, Flexi. Vi tager, mangler nogen af en bike. Er det 4v4 eller hvad? Nej, vi skal bare alle mod. Vi spiller bare solo. Boxfight alle ved alle. Kan vi ikke bare spille alle mod alle boxfights? I har en. Nej, prøv lige at høre efter. De er jo kun 4, og vi er sådan noget, vi er 11 mod dem. Så kan vi prøve at flække. Skal jeg sætte kort på? Vi sætter dem bare på Team Wumble, Kan der rejse parallel, det er mig, der har customsene. Jeg kan bare ham. I finder ham. Hvad hedder han? I'm not Elle. Nej, men alle sammen er hjemme på min kanal. Ja, jeg kan lige gå på den igen. Men jeg har også followet over alt det der. Kone også 1, 2, 3. Hvad hedder din kanal? Og slut i din bot, du joiner bare, mand. Så flæk mig, så vis hvad du kan. Emil, han hedder Emil Ries på ja, med to i'er i Ries. Så kom Snutti, mand. Du fjerner fra min kanal. Jo, Flexi, jeg har subscribet til at like til Emil. To i'er i Ries. Ja, køb lige til ham. Ready alle sammen, så vi kan komme i gang. Så smikke. Så ready, Mikke. Sådan der.
Hvad hedder du? Inden på YouTube. Jeg hedder Emil Ries. Emil og så Mellemrum er... Sopper du dig til ham, Nick? 8 inden, 8 inden. Nick, skal jeg bare starte? Skal jeg lige skal jeg invite nogle af mine venner, eller hvad? Eller skal jeg bare lade være? Bare lade være. Ja, okay. Det er mig, Nick, der hører, hvad det hedder. Sopper du til ham? Ja, sopper du til ham? Bitte lige til 2, ikke? Ja, det er mig, der hedder Mickey 1 til 3. Og ja, jeg har soppet. Jeg har sådan. Også lige sop til mig, jeg hedder tz_elle. Koden var... Koden den var ost 1, 2, 3. Ost 1, 2, 3. Nu er det så kommet, så vis mig kan. Se, nu tør han nemlig ikke, nu tør han ikke. Nu tør du ikke, mand. Tag ellet, mand. Drenge, hvad med vi alle sammen join en duo? Så bare klik på min kanal. Join en duo, så der simpelthen tør det, altså. Nej. Nej, det gør vi ikke. Skal jeg ikke bare starte nu? Det er også mod en, det gør jeg. Og, hallo, hvad hedder det, Elle? Snuddy, han har indrømmet, det er ham, der har taget med face, du sej. Det er ham. Hvornår sagde han det? Prøv ikke på stream på at skrulle den her tilbage, da vi stod ja, alene. Har joinet i World... Er World Cup Fish. Jeg vil ikke bare spille det, Simon siger det, hva'? Ja, skal vi ikke spille det? Ikke nu. Hey, min navn er Carl, jeg spiller smør, altså. Det er også mod 2! Og kæft, hvad siger du? Land solgt i andre to, land solgt i. Ja, land på øen, og så laver vi Simon siger, eller hvad fanden der er. Nej, det gør vi ikke, det gør vi. Vi er kun 2. Vi laver ikke Simon siger. Ja, jeg kom med det lidt grine, det var min fod. Det mod de der to, dem ja. der er smidt i er 15 eller noget. Nej, vi laver seriøst ikke Simon siger. Det gør vi ikke. Nej, jeg synes, det var kreativt, det er meget sjovt, så jo. Ja, det tænker jeg også. Hvem var det, der ødelagde det der det hele? Det er Snuddy. Det er Eagle. Vi sad rent faktisk, lige før vi gik ind på din stream, for du joined os, sagde vi skulle gå ind på din stream, hvis vi gad. Så sad vi rent faktisk og fider dem i bogfald og så ord. Jeg ser en ved siden af mig. Vi sad med fire ved fire, Sandra og Snuffy og, eller, og, og hvad hedder jeg, og, og nogle andre, to andre. Annie, var Annie der også? Ja, det tror jeg, ja. Annie, han dræbte mig på det, så han dræbte mig. Og så var der også en, så var der også en, hvad hedder han? Dræbte en af dem. Nice. Ej, okay. Vi vinder, XD. Det kommer til at tage vold lang tid, jo. Hvis vi skal have 100 af de her to, mand. Jamen til sidst, så er det bare den, der er flest kills, der vinder, når det, når tonen bliver lille. Så selv tæller den ud for et minut. Åh, tonen er helt derovre! Hun er helt derovre. Det er lige meget, det er jo... Man respawner. Nej, de er nok helt derovre. Nej, der er ikke solen helt derovre. Ja, jeg overvejer for solmor, så bare. Ja, ja. Jeg tror, jeg er derovre, jo. Drenge bag, så prøver vi jo altså at gå ind i normal game. Skal vi se, om de stadig ja. Solensnipers? Skal vi tage nogle squats, eller hvad, så? Skal vi tage squat? Ja, så er vi bare... Hvem? Kan jeg godt komme med dig? Hvad hedder de? Dig der, I am not Elle og ham der, hvad hedder han? Flæk eller? Hvem spørger om det? Det waller vi. Trish Neller kommer sammen med mig. Åh, tak. Det sætter jeg mig på Facebook. Drenge, har I tabt selv? Jeg er inde i solen nu. What the fuck? Hvordan kan I være inde i solen? Jeg dræbte mig selv. Ja, vi dræbte os selv her. I gav selv mor. Åh, oh, jeg tager lang tid åbenbart. Min computer tager virkelig lang tid. Har du ikke stashen her? Hvad hedder det, Tobi? Gud, jeg tror, vi vinder bare lidt. Bare lidt. Ja, kom nu, computer, man. Fuck, det tager lang tid. Nej, vi kan også bare til kreativ, hvor alle får lov til at join. Så vi ikke gøre det? Nej, de der. De ødelægger det hele. Jamen, nej, så spiller vi alle ved alle i boxfight, jo. Det er voldgrineren. Jamen, det er ikke at stemme med de der. Nej, ikke 16 ind i en box pp. Så bliver jeg også for proppet, jo. Ja, proppet på sådan et lille sted, det er ikke sjovt.
Fordi der er så meget plads. Jamen, jeg har en, der er meget større reflex, hvor man kan bygge sig højere op og sådan noget. Det er sikkert AX Yoda. Det er AX Yoda, nej. Nej. Den hedder også Box PvP, men det er bare en anden en. Nå, okay. De ryster nok i bukserne. Jeg skulle lige til at sige det samme. Jeg skulle lige til at sige det samme. Ja, de ryster, mand. Hvad klasse går I ind i? Hvem er det så, hvis der sniper mig? Det er Twitch Mikkel. Hvor er de her? Hvor er de her? Hvor er de her? Det er der, der er bare to personer. Hallo, dig der, I am not Ellie, kan jeg godt komme sammen med dig, hvis vi skal spille squat, og der er Flexi og... Nej, det er Twitch Nilla, det er Twitch Nilla. Jamen, I har jo en til plads, har I? Nej, der kan kun være fire. Ja, og jeg skal være med på deres hold. Hvem hold skal jeg være med på? Jeg skal være med om... Eller et eller andet. Jeg vil gerne være så... Jamen, lige skal vi... Ring en af dem her. Så skal jeg også gå ind og subscribe til min YouTube-kanal, gutter. Den hedder TTL Anders Skårelle. Det har jeg gjort. Hvad hedder den? Jeg vil gerne være sammen med ham der, Bot Tube, eller hvad det hedder. Underscore L. Mate, jeg kan desværre ikke subs, fordi... Mate. Hvor mange subs har du? Er det dig med 1120? Ja. Det er det. Jeg har subs med. Nej. Det er min Flexi, jeg kan desværre ikke abonnere, fordi at mit hoved virker ikke til YouTube. Så må du lave en Google-konto. Jeg kan heller ikke. Når der er Mohammed og dem, de spiller squat, så spiller I bare Phil Plague on Tobia. Ja. Du kan ikke bruge hvad er din ID til skole, hvad hedder Tobi, det ved du hvad det er. Du ved ikke, hvad der krumme der er. Hvad sagde du? Men jeg tænker bare, når vi kan, så tænker jeg bare, at jeg joiner mig ham eller dem, når det er jo. Jeg kunne bare starte. Elias og Tobi, skal vi bare gå ind i Fiddle Playground, så? Når de går ind. Er det ikke med at være til customs? Jeg lander på ham! Du hopper bare, Jeg hopper ned på ham! Rocket! Jeg griner, hvis jeg får en nu. Nej, han tog. Kan du også ligge Jeg har ikke flere rocket her, du kan godt få den.
Drenge, skal vi ikke bare leave? Det er jo ikke særlig sjovt. Nej, jeg prøver at harpoon, ja! I skal prøve at harpoon ride, ja. Okay, her. Kom her. Det er ikke sjovt, okay. Der er bare super lige. Hop. Okay. Lad mig se, hvor du kan. Jeg skal stå herude. Ah. Prøv igen. Hvor er de, dreng? Det er voldkødet, og det er selv. Okay. Prøv igen. Er de over ved mig, dreng? Drenge, vil I ikke være med til lige for så gå ind i normal? Det vil jeg gerne. Du kan ret til dig. Nej gutter, vi skal lige spille den her færdig. Hæng et drenge, jeg følger efter en af dem. Kom lige op. Hvor var det død? I på mig, drenge. Ja. Rolig, rolig. Ej, drenge, jeg er fucked. Nej, lad være. Flexi, lad være. Lad mig lige. Det er deroppe af. Flexi til... Det er deroppe af. Den der shotgun der, jeg ikke. Jeg lever, jeg gider ikke det her. Nej, det gider jeg heller ikke, jeg lever også. Jeg er lige ved. Jeg er lige ved. Sultler, hvad hedder det? Summons? Er det Simon? Nej, kom, vi prøver noget. Blaze igen. Creative, dreng. Skal vi prøve at spille Creative? Ja, jo. Nej. Det var mere rinder, end hvor mange. Ja. Jo, men jeg vil gerne blive, jeg kan. Drenge, jeg har en voldgod nyhed. Snutty, han er ikke online mere. Han er god. Yes. Snutty, der var det. Alle sammen gør noget sub til min YouTube, hvis I gerne vil have. Jeg har subbet. Nej, det kan desværre ikke være du. Det er squat. Flexi, jeg kan ikke. Hallo, I'm not Elle. Hvem er det, der Flexi, alle, ja, min gode virker ikke til YT. Ja, lige. Nu er jeg. Alle sammen bare kig på min stream. Jeg kigger 3 af jer. Bare kig på min stream alle sammen. Jeg kigger 3 af jer, og det er fuldstændig tilfældigt, så jeg... Ja. Ikke mig, Elle. Intet sender dig out. Jeg kigger 3 tilfældigt. Okay, drenge, vent lige. Lav, han er hjemme om 3 minutter. Vent lige, drenge. Lav, han er hjemme om 3 minutter. Hvem er Lav? Er bare en, du kender? Det er en, du kender? Er det en, du kender, eller hvad? Ja. Okay, vi skal give et shoutout, XD. Jeg ved ikke shoutout, fordi de vil gerne spille customs. Du ved, jeg magter, så hvis det er customs mere. Jamen, Studi, han er ikke online. Men stadig, jeg magter dem ikke. Åh, Studi. Ja, det er skønt på, hvor vi kan se, hvor meget han kan komme med. Jo, kom, nu kan vi prøve det. Og råber. Ham der fint, nu gør vi det i solo, gutter, vi gør det i solo. Nej, det gider jeg ikke. For så duo, har man, så har man ingen at snakke med, og det gider jeg simpelthen ikke. Så kan vi sige duo. Nej, squad. Er nej, Mikkel. Nej, duo. Og, duo. Mikkel. Jamen, så skal mig og Elle være sammen, fordi vi streamer. Nej, Mikkel, han må gerne være med os. Mikkel, vi spiller squad med. Jeg? Okay, jeg kigger to af jer. Så skal I alle sammen, I kan bare join hinanden og kigge på min stream. Kig på min stream, drenge. Bare kig på min stream, kig på min stream. Skal jeg kigge på din stream? Kig på min stream, ikke kig. Hallo, lad være med at join, seriøst. Lad være med at join igen. Kig. Jamen så, hvad det gør den. Seriøst, hvorfor kan du ikke gøre det, seriøst? Lad være med at join igen. Lad være med at fucking join igen! Børn, okay, vi er sammen. Tak! Squat! Det er squat, og det er kosten! Koden er Osten23! Hallo, Twitch, so Mikkel, kan du ikke lige gøre den der? Kan du ikke lige gøre det der igen, hvor der er så mange, der joiner? Jeg gør det! Nej, så giv et shoutout, please! Giv mig et shoutout! Jamen, jeg har kun 26 sub, jeg vil fandme da også gerne have et shoutout. Jeg skal tænke over det. Mikkel, det er jeg... 1-2, du har tænkt over det, du tænkte, ja. Skal vi kæbe, når Lav kommer online, da? Nej. Okay. Det tror jeg
Mikkel, kan du lige gøre det der igen, hvor der bare joiner en helvede til mennesker? Kode også 123 boys! Ja. Gud, der laver ikke online, så ham der face kommer heller ikke online. At han alligevel indrømmer, at han havde face-accounten. Ja. Altså, det er da nok, han indrømmer det, men jeg synes faktisk ikke, han har været sød overfor. 8 inden, nice. Er vi nu, vi starter den? Det er også godt. Nej, vi skal lige have Mikkel, de der bugs, den der bug ind. 7, jeg vidste, jeg skulle bare starte. Nej. Mikkel, kan du lige gøre det der igen? Ja, han har... Du... Squat! Også det 1, 2, 3, helt normalt custom. Helt normalt. Kan det, og det er bare fight. Renegade. Og se, man ikke må streamsnipe. 8 inden. Jeg starter den seriøst, der er 9, nej. Det gør ikke. Nej. Vi ses, vi ser det. Vi skal ikke starte nu. Please creative, dinosaur please. Nej, vi vil ikke creative. Vi vil godt lidt custom. Se, jeg er helt tiden nogen, der lever, så jeg starter den seriøst snart. Nej, du gør ikke. Hvis du starter den, så gider jeg ikke være med. Elvin, stærk lavet Mikkel. Det var så lidt. Please give it to Chowder, det kunne være så fucking luksus. Kan jeg ikke få shoutout? Jeg har en, hvad hedder det, YouTube-kanal. Skal vi bare starte? Nej. Jeg er så bange. Jeg har lavet alle sammen nu. Jeg kunne nå at lave dem alle sammen på én gang. Så de er... Men jeg har lavet dem alle sammen. De duftede alle sammen af det samme. Bortset fra den der. Og den stak. Altså, den var klam. Og jeg kunne starte den tid der, som et rent menneske. Gør fra et menneske. Men jeg okay, bare lige vent lidt. Lav, han kommer ind lige om lidt. Det var vist bare den, der var kylling, og Peter var vist den første, jeg startede med. Prøv lige at se farven. Jeg tog også en sort trøj på, fordi jeg, sådan, jeg stod der ikke nok, men selv. Men det se, nu er der over det. Jeg skulle bare starte den, altså. Jeg skulle bare starte den, nu er der over det inden. Altså, folk lever bare, der fordi de ikke gider vente. Der skal nok komme nogen. Men de gider ikke at vente. Twitch Mikkel, har du gjort det der? Det smager bare, at hvis du tager en Mikkel, har du gjort det? Det smager på at sige, det smager... Ja. Tusind tak for det. Altså sådan, det var meget stærkt lige der, fik det ind, det er klart. Har du, godt, har du givet ham et shoutout, eller hvad? Nej. Jeg tror ikke, at han regnede med, det var sagt, for sådan, det er kylling. Det var god. Det vil jeg give en 7 ud af 10. Vi går snart, hvis du ikke starter. Gabriel, vent lige lidt. Hvad hedder din Twitter? Det er fordi, Gabriel, vi er ikke nok inden. Åh, oh, er der kun 3. Mikkel, hvad hedder din Twitter? Hvad hedder din Twitter? Mikkel, hvad hedder din Twitter? Hvad for en? Jeg har 3. Men den, du har 10.000 på. Nej, fordi jeg går bruger kun min mail. Den du lige har lagt dit tweet op på. Hvad hedder den? Det er min main. Ja, hvad hedder den? Så skal jeg lige finde den. Hvad
Hvad skulle han? Jamen seriøst, gutter, nu starter jeg den helt bare snart. Ej, vent lige. Bare join igen, okay? Ja, men hvad hedder du på Twitter? Mick 123, det er min main account. Det er den, jeg bruger Frederik? Til Mick. Hvad så, Frederik? Mick 123, okay. Mick 123 Twitter. Lol. 20 følgere, nå nej. Der var faktisk en, der havde 20 følgere, som hed det. Hvad så alle sammen? Det er min main, det er ikke den, jeg har været 10.000 følgere på. Det er min fan. Bare lad være med at starte det. Der er 4 ind ud over os. Ja tak, Frederik. Skal du så være med, Frederik? Skal du være med til Koster? Frederik, skal du så være med? 10 inden, kom nu, drenge. Jamen, de lever igen. Nej, vent lige. Frederik, han kommer ind lige om lidt, så starter vi det. Frederik, han kommer ind, og så starter vi det. Og Frederik, koden er... Og det er squat. Squat-koden er også 1-2-3. Hvis du ikke starter, så gider mig og mine venner ikke at spille mere. Okay, okay, vi starter. Nej, vent lige. Jeg lige, hvor jeg gik hjem, Bjørn. Ses. Seriøst, Jamen, vi skal have en af mine bedste venner med. Han har ikke været online i flere måneder. Jamen, altså, så mister vi jo bare nogen. Hvad vil du helst? Du sagde selv, hvad vil du helst? Være 4 inden, eller være 10 inden? Ja, men vi er jo stadig ikke 4 inden, jo. Vi skal bare have en af mine venner. Hvad spiller vi? Frederik, kan du... Se, nu joiner Face to Side. Du skal bare leave. Han har fundet ud af det, drenge. Han har fundet ud af, at vi sidder og spiller Koste. Nej, nu kommer han sikkert online. Ja, han har fundet ud af det. Fuck, mand, nu gider jeg ikke mere. De sidder ude i lobbyen og venter. Så lige... Hvad laver vi, hva'? Hvad laver vi? Fashion show, eller hvad? Nej, bare normal. Normalt? Åh, oh, fuck, der mange syvsniper. Ribber også, drenge. Ingen... Jo, vi fighter bare. Ja, ja, selvfølgelig. Der var fucking mange syvsniper. Seriøst, Pomme ser virkelig... Anderledes ud, synes jeg. Fuck, der er mange, der kommer til at synes af mig, jeg svæver. I'm feeling good. Like a jam. Frederik, bare lige vend dem på streamen, okay? I på mig. Du, der kan hjælpe. Ja, de er inde, dem der. Ørkel og dem der, de er inde. Nej, de er ikke inde. Jo, de er. Det var ikke ham, der dræbte mig, vel? Men nej. De er inde. Nej. Jeg så det. De er inde. Der står de inde i en creative 3v3. Ja, wow. Ja, dræb ham lige om. Ja, han sidder. Dræb ham. Ja, fuck det.
ham der du sej er lige gøre. Jamen jeg gider ikke når du stream snapper. Lever I gutter? Nej, jeg ser det her færdigt. Mikkel er live. Nej, jeg er ikke live. Ja. Han hacker, hvordan han lige på party lige og kigger Mikkel, hvad? Han hacker, han kigger folk. Seriøst? Drenge! Alle, gå ind i chatten. Report ham her for hack. Report ham. Eagle_Alexa. Report ham for hack. Report ham, Mikkel. Report ham. Hvordan kan man report? Mikkel, hvad for noget? Hvordan kan man report? Ja, hvem? På hans navn, så report. Kan man det? Det burde man godt kunne, ja. Hvorfor? Han sidder og hacker. Ham der face to say, han hackede den over, så han var party leader. Og så kiggede han dig og mig. Han hackede lige sådan, så han kiggede os alle sammen. What? Altså. Jeg røg ud af game. Ja, no, gjorde no, I også det? No, bare kig. Alle sammen report ham. Report ham. Report ham hernede i chatten. Report ham, der står dernede. Report ham. Jamen, gå nu væk, altså. Kig, chat. Kig lige om det, så tager han. Kig, chat. Report ham nede i chatten, chat. Chat, report ham. Report lige om det, så tager han. Eagle, Alexa. Report ham. De sidder ude i lobbyen og venter. Men fuck, kan han join? Alexa, det er Alexas account. Det er Alexas account. Report på Alexa og... Jeg fighter egentlig ikke, skakæk. Han er god, ham her. Han er lav. Lav, så du det? Hvad fuck sæt der lige? Så du det, lav? Han tog bare partyleaderen. Ja. Hvad fuck? Han tog jo bare partyleaderen. Han havde jo gjort det der med skins. Ej, hvor er det mærkeligt. Report ham lige i chatten, drenge. For hack! Report ham for hack! Spiller vi bare normalt spot eller hvad? Jeg ved det ikke. De sidder ude i lobbyen. Men og han har selv indrømmet, at det er ham, der har lavet accounten, seriøst. Skriv done, når Lav, du var der ikke, da han indrømmede det, vel? Skriv lige done, når I er reporter. I også Alexa. Reporter I også Alexa. Bare report ham, der Eagle og Alexa. Ja, fordi så... Hvor kan man gøre det henne? Du, hvis du går ind på det der, hvor der er settings, og det der, så er der en, der hedder med player. Altså ind på settings, når vi report player. Nej, du skal ikke gå ind på settings. Han inviter mig, 2 sek, drenge. Du sidder legit og hacker. Nå, hvad gør jeg? Du sidder legit og hacker. Hvorfor siger du det? Du har den der face, du er sej. Du har lige sat den på, og så gav... Så tog du partyleaderen fra os, og så kækkede du os. Hvis I reporter mig, så din account bliver slettet, og de andres. Så gør det, vi har reporter dig, så vis det. Okay.
I morgen, der efter skole, så er jeg så ikke om væk. Så i morgen, der er vores account væk, eller hvad? Ja, når jeg kommer hjem fra skole. Hallo, I'm not Ellen. Så skal jeg være med banden, seriøst. Banden, ja. Nej, jeg sletter bare jeres account, så sletter jeres Twitch og YouTube-kanaler og sådan noget. For jeg har gået til kodeskole. Altså, hvor man lærer at hacke og sådan noget. Så jeg kan nemt gøre det ved jer. Så lad være med morgen. Det. Altså, jeg ringer bare til politiet, altså. Jeg kan ikke komme i fængsel, jeg er ikke gammel nok. Nej, men du kan i hvert fald få en bøde, og så når du bliver gammel nok, så kommer du i fængsel. Fortæl lige, hvor du bor. Kan vi fortælle, hvor du bor? Ja, altså, vi ringer til politiet, hvis du gør det. Anders. Altså, vi ringer bare til politiet. Vi ringer til politiet. Altså. Politiet, hva'? Brug dig, Anders. Men hvorfor skal du så hacke os? Så blev der stillet. Ej, jeg er ikke lov til at være stille. Nej. Mark, det er lige. Er der ikke ytringsfrihed her i Danmark? Nej. Jo, det er der. Du får... Men hallo, hvis min account den bliver væk, Flexi, ikke? Hvad gør vi så? Og I får den aldrig tilbage. Flexi, jeg skal lige have dit nummer, fordi jeg skal blive nødt til at have dit telefonnummer, hvis nu vores account den bliver væk. Ja, så jeg skal det. Det der, det er simpelthen noget af det mest latterligste, jeg nogensinde har hørt. En gang til, jeg kigger mig så fucking, jeg sørger. Jeg ved alle navnene er på de her accounts. De her forsvinder også. Ja, okay, det der. Du må da gerne er fint nok tage mig. Sig dit nummer. Vi skal lige party alene. Nej, seriøst, nej. Nej, hallo. Jeg er godt nok noget det dummeste, jeg nogensinde. Gør den lige private party. Det er sådan, ja, det er fordi sådan, så de ikke kan høre det. Okay, sig dit nummer. Sig dit nummer. Sig dit nummer, bro. Ikke på stream. Jamen, jo, seriøst, kom nu bare, så stop din stream og start den igen efter. Nej, jeg siger det ikke på stream, dude. Så skriv det i chatten. Nej, der kan de jo også se det. Jamen seriøst, kom nu seriøst. Hvis nu vores account er væk, så kan vi jo ikke engang finde hinanden. Se det nu bare. Det er jo bare stop din stream seriøst. Okay, chat, jeg stopper lige min stream, og så...